mattress far away, but I'll stay. Oh my God!
did it all for love. Yes, I did it all for love. Oh. They say fools believe in it, so I guess I'm one of them. Don't you know? I fell for fools, gold. I fell for fools, gold. What did I know? What did I know? I fell for fools. Oh.
God aften, mine damer og herrer. I aften har vi ingen ringere end Hillerød Esport mod Bug Vipers. Og til at kaste, der er, well, mig. Der var lige nogle problemer, så indtil videre er vi kun én, og så kan det være senere hen i sagen, vi kommer til at være flere. Men med den her kamp tror jeg faktisk kunne blive meget spændende, fordi nu kastede jeg selv en af Hillerød Esports kamp tidligere i sæsonen, og der så I faktisk overraskende sharp ud, og så vidt jeg ved, så Bug Vipers har i hvert fald spillet med stand-ins og substitutes, men det her, det burde gerne være deres full roster. Så jeg tror faktisk sagt, at vi kan komme til at se de her to hold lidt komme til at slås frem og tilbage. Specielt så tror jeg, at når man kigger på det her roster fra Bug Vipers, de har faktisk ret meget talent på deres lineup. Sådan en som Nonki og Migma er to virkelig stærke spillere, og Malz er en virkelig klog jungler. Så jeg glæder mig lidt til at se, om de ligesom har fået bygget det her teamwork op, som er nødvendigt for at få de her games til at virke. Men når man så kigger over på Hillerød, så det er heller ikke helt nogen ukendte navn, der har. Du har både du har Shim, du har Godsendme, du har Grisen, så de er også ret store navne. Og specielt nu når Grisen og Jeppe Hov bliver nævnt, så er begge to spillere, som rigtig godt kan lide at komme ud af lane og roam rundt omkring. Så jeg tænker, at vi kunne rigtig godt komme til at se noget, sådan noget som Ezreal, som godt nok lige er blevet nøft, men stadig tillader den her rigtig, rigtig passiv stil i lane med at lade supporten roam. Jeg tænker, det er noget, som vi rigtig godt kunne komme til at se i det her game. Men også så tænker jeg, at nu kan vi se, at Vipers de er på red side, så de har last pick. Jeg tænker sådan en som Nonki, han kunne godt blive sat op med et last pick, counter pick her, og virkelig prøve at ligesom få cementet sin egen lead top lane, fordi de games, jeg har set fra ham, har han set en lille smule shaky ud, så nu kunne være et godt tidspunkt for ham at ligesom lige slå benene i jorden og sige, ja, det kan godt være, at jeg måske ikke har set så godt ud lige nu. Han blev virkelig rullet af sådan en som champion, så jeg vil gerne se Nonki ligesom træde lidt ind i karakter her og se, om han kan vise, hvorfor det var, han var. Hvorfor han er lidt, hvad skal vi kalde det, omtalt for så god, som han er. Nu har jeg ikke set så meget fra Migma den her sæson, må jeg jo aldrig rømme, men normalt så plejer han faktisk at være en meget stabil jungler. Han plejer at være ret, det som Malz gør, han er måske ikke den sådan mekanisk stærkeste jungler, men han er rigtig god til at path og kende, hvor sin modstander er. Og så derfor tror jeg måske, at han kan være rigtig god til ligesom at sætte hans hold op i den her situation, fordi nok, jeg tænker, at det som Vipers de har mest behov for her, det er egentlig bare at have lidt den her lederstemme på deres hold. Jeg ved, Jeppe og Migma har både påtaget sig de roller før, men jeg tænker stadig at have den her ledererfaring fra Malz kunne komme rigtig, rigtig meget til gode, og så fjerne den her byrde fra nogle af andre teammates. Og jeg kan se her, at der har været lidt forvirring med, hvad client vi skal være på, men det er vist ved at blive resortet alt sammen nu. Og så burde vi snart have begge hold herinde, så vi kan begynde draften. Jeg har faktisk ikke set to spil endnu, som er starting AD carry'en fra Vipers side. Men jeg har hørt lidt rygter om fra Vipers egen side, at deres botlane skulle ikke være helt dårligt. Det skulle være helt okay faktisk. Så det glæder mig lidt til at se, hvordan hvad vi kan få til at spille hernede. Specielt med jeg ved, Jeppe, han er en Jeppe Hov, han er en rigtig stor fan af de her mere engaged supports, så sådan noget som Syrah Khan, Kaiser Khan, Fresh Champions i den her stil, tænker jeg, at vi rigtig godt kommer til at se, simpelthen fordi, at de er så populære nok en gang, specielt den her meta, og så bare fordi de passer sådan til hans spillestil. Men det, jeg bliver mest interesseret for at se, det er egentlig, jamen, hvordan har de, hvad er de nye takes på den her patch, for nu, der er næsten lige droppet 9-16, så det bliver spændende at se, hvordan de her hold, de reagerer til den, for der var
et par meningsfulde ting herinde. Mest vigtigst af alt var egentlig, at den her, det her Ezreal nerf, som gjorde, at han er markant sværere nu, fordi de nerfede hans AP ratios, så det gør nok, at vi kommer til at se ham blive skubbet lidt ud for priority, og så ser vi også nogle lux buffs, som gør, at hun igen får lidt mere power tilbage i hendes shield, så hun kan lidt nemmere at trade med nogle af de her melee supports. Og nu begynder Hillerød spillene også lige så stille og flokke ind. Så nu går der forhåbentlig heller ikke så meget længere, før der kommer til at ske noget her. Ja, og lige når det kommer til lige den her meta, der er også rigtig meget med. Der er rigtig mange flexpicks stadigvæk, og specielt sådan en som Tristana, nu er godt sendt med jo ADK, eller toplægeren overfra. Fra Hillerød. I for throwback side vil jeg gerne se ham bare hover den. Det synes jeg helt klart vil være optimalt at gøre i den her situation. Lige for good times sake. Der burde forhåbentlig ikke gå så meget længere, før vi kommer hele vejen ind i gamet. Men hvad med ude i chatten? Hvem tror I vinder det her game? Er der nogen, der kommer ind som favoritter? Umiddelbart tænker jeg, at Hillerød har set rigtig skarp ud. Tænker umiddelbart godt, de kunne gå hen og få det lange ben foran i den her match, og ligesom sætte sig selv ordentligt op i den øvre side af brackets. Det er svært at sige. Det der med predictions har ikke lige været min stærke side. Det gik ret galt sidst, jeg prøvede. Og nu er vi lige ved at være der. Det er ved at være op over. Nu er vi 9 ud af 10 spillere herinde. Der bliver også kastet lidt ros i chatten fra Nunky. Champ er bedst toplaner, altså det er svært at sige. Jeg har ikke så meget, han har nu heller ikke siddet og kigget i toplane, men han er helt klart en rigtig stærk spiller, når han får sine main champions. Han er helt klart han er helt klart en rigtig talentfuld spiller, specielt på de her carry picks, som også gør, at metaen endnu passer ret godt til ham. Men det er svært at sige, hvis metaen skifter tilbage, hvordan det kommer til at se ud. Men lige nu vil jeg helt klart sige, at metaen passer rigtig godt til ham. Og nu er alle 10 spillere også inde, så nu skulle draften meget, meget gerne begynde. Der er også meldt klar fra begge hold. Snak om Mikma. Tak, Mads. Vi må se, hvad vi kommer til at se her, fordi jeg ved, både Slot og Mikma, de vist ikke er helt nervøs for at spille lidt aggro og spille nogle af de her lidt mere in-your-face champions. Jeg vil rigtig gerne se sådan noget som Akali og Kiana blive prioritized. Specielt hvis man så LCS i går, uden at røbe, hvad resultatet var, så havde Akali og Kiana i hvert fald sine impacts. Nu begyndte de første bands også at komme igennem. Draven er blevet bandet over fra Hillerød Esports side. Jeg ved, at det er en champ, som tror, han har ret god forstand på, og Dragus bliver bandet over fra Vipers side. Så umiddelbart så tænker jeg, at der bliver. Jeg tænker, at over fra Malts side bliver lagt ret meget, eller over fra Vipers side bliver lagt ret meget pres på at få den her Sejuani, vil jeg tænke. Og jeg kan finde ud af, at det er patch. Det er patch 9.15, der bliver spillet på. Så det betyder, at Ezreals prioritet racer en del i. Og nu ser vi så også Sejuani bandet, og i respons til det kommer Sylas bandet også. For Sylas er en champion, som er rigtig, rigtig stærk, når du kan komme ind mod de her
champions, der giver lidt mere tanky junglers, så du kan komme ind og stille deres ult og skirmish med dem. Så jeg kan rigtig godt lide de baner herovre fra, de fjerner mere scaling over fra Hillerøds side. Så lige nu er jamen, der Aatrox åben, der er Akali åben, er de umiddelbart to champions, som ligesom stikker ud her. Så nu vil vi se, om de vælger at bande dem over fra Boxvej på side, eller de lader dem indgå over og så trade dem. Det bliver altså en kjernerbande, så umiddelbart lige nu tænker jeg, at sådan noget som Akali, simpelthen fordi hun er et flexpick. Jeg ved ikke, hvor meget practice går til dem her, men det bliver altså sejre. Og de åbner nogle spændende åbninger op her, eller nogle spændende døre op for Vipers, fordi du kan sagt, at pick Kaiser Rakan, det er en rigtig stærk botlane lige nu i den her meta. Plus det åbner rigtig, rigtig meget op for, at jamen, det sætter op, sådan Kaiser kan få lov til at komme, lave de her long range engages, og det er også en rimelig stærk lane. Men i stedet for bliver der sådan her Karma, som kan blive flexet i tre roller, så over for Vipers side er der rigtig, rigtig lidt vist lige nu, for hvad de har tænkt sig at pick. Jeg vil formode, at der kommer til at være et Rakan pick her, simpelthen bare for at deny det fra hele årets side, så de ikke får den her sejr Rakan. Det bliver simpelthen et Corgi pick i stedet. Så allerede nu lukker det ret meget ned for, hvor vi kommer til at se den her Karma. Så det er enten Nunki i top lane, eller jeg vil hård nede i bot lane. Det kan også blive flexet ind til en carry i bot lane, i AD carry hold, men jeg tvivler på, at det her vi kommer til at se, det virker ikke som noget, Vipers vil umiddelbart spille. Og der kommer et klet pick. Efter hans buff på hans Q, der gav ham healing reduction, blev han ret stærk, og han fik ret gode matchups ind i sådan noget som Aatrox. Så nu lukker vi lidt ned for Nunkis allerbedste pick i den her Aatrox. Så jeg kan godt lide ideen om at deny det, uden at skulle bruge et pick på det. Og så formoder jeg nu igen, at Rakan vil blive logget ind, simpelthen bare for så at secure den her sejr Rakan. Jeg tog fejl endnu en gang. Det blev altså lidt blank i stedet for at få slot. En champion, som, hvis jeg ikke husker helt forkert, han har vist en del prowess på, og faktisk har lavet lidt navn for ham selv, men så nu må vi se det, så det er altså en sandsynligvis en Corgi og blank midlane matchup. Corgi kan godt blive flexed rundt, men jeg forventer at se den midlane, specielt med det her. Så nu har vi, hvis du er helt rød nu, så sidder du og prøver, hvor går den her Karma hen? Går hun support, eller går hun top lane? Umiddelbart vil jeg jo tænke, at den, der er større sandsynlighed for, at Jeppe Hård kommer til at pejle den her Karma, end der er, at nogen kan gøre det. Men det er op til Hillerød nu at sige, men okay, vil vi bande support, vil vi bande top, eller vil vi bare gå for nogle generelle picks, som kan være rigtig svære for os at deal med sådan noget, jamen, i det her tilfælde, noget som bare kan direkte stunne den her LeBlanc, når man hopper ind noget Alistar, noget Leona i den her stil. De går også for at bande Fiora, så det betyder, at lige nu, der de tænker mere på, de er mere nervøse lige nu for, om Vipers, de kommer til at spille noget split push, hvilket jeg ikke helt kan forstå i den her situation, fordi hvis du har Corgi og du har Kaiser, jamen du ved en langt hellere bare teamfight, så band Fjord virker en lille smule underligt og en lille smule misplaced, simpelthen blot fordi, jamen du er ikke så interesseret i, du er egentlig mere interesseret i at lade split push og split up, end du er i at de teamfighter. Og så kommer der Jarvan og et Skarner band, så umiddelbart vil jeg tænke, at de picker jungle her, fordi den har blevet slightly pinched, den her jungle på 3-4 bands. Hvis de picker Olaf, så har de en early game bridge, fordi Olaf er en rigtig stærk champion i early gamet. Så med ham, så kan de bridge ind i mid gamet, hvor Corgi rammer sin Triforce, sin Infinity Edge, hvor Kaiser kommer til at ramme sin Mermana, sin Rageblade. Så ligesom bruge hans early game power til at komme ind i det her midgame, hvor de kan spille lidt mere aggressivt og bruge nogle af deres champion powerpicks. Så kommer der et... Det her Leona-pick er en lille smule underlig, fordi hvis du kommer til at spille Leona mod Kaiser Karma, kommer du til at få en rigtig, rigtig bad dime, tror jeg. De har så meget poker, altså lane stærk en duo, det er rigtig svært at ryge en Graves. Så det her Graves-pick er en lille smule underlig. Olaf er en champion, som egentlig ikke er, han er faktisk ret ligeglad med, om du begynder at dash og slå ham. Trykker bare på sin ult og på sin predator, og så flyver han altså bare på dig. Så jeg er lidt nervøs for det her
for det her Grace pick, om de kan få det til at fungere. Og det sidste pick, det bliver altså en Braum, så hvis vi ser Nunki med Karma top, så hvis vi kigger på de to comps nu, altså den her comp over fra Hillerød, den skriger altså bare, vi skal prøve at pick nogen, vi skal bruge Leone, vi skal bruge Klet på bare at holde blank på at få de her individuelle picks. Hvorimod hvis du kigger over på en Viper side, så er det altså teamfighting is the name of the game. Brug den her Braum, og du vil bruge Kai'Sa, eller du bruger Braum til at beskytte din Corki Kai'Sa, du bruger Karma til at parre op din Kai'Sa og Corki, så er det altså bare at group op og teamfight så meget som muligt, og så fungerer Malz på den her Olaf, altså bare som en midgame eller en early game til midgame bridge her, sådan at han kan dække lidt op om, og han kan bruge sin early game power, sin early game skirmish på, og hjælpe Atalena til at komme til at scale. Jeg er ikke helt indforstået i, hvordan den her Karma mod Klet matchup kommer til at fungere. Men jeg kunne godt være lidt nervøs, fordi en af de ting, Klet gør så godt, det er, at han kan lave de her meget, meget non-committal, eller de her meget, meget stærke engages. Og hvis Nunki nogensinde kommer til at miste, kommer til at step out of position, og han bliver forrest til at bruge sit flash, så kunne det altså være rigtig, rigtig dårligt nyt for ham op i den her top lane. Så popper Klet altså bare sit, og så er der rigtig, rigtig lidt den her Karma kan gøre for at komme væk. Men det er også derfor, jeg rigtig gerne vil have set en champion, som på en eller anden måde kunne sætte de her ganks op. Fordi, jamen, hvad skal Graves helt præcis gøre, hvis det er, at Klet han popper sit ult og bare løber efter nogen? Der er rigtig lidt setup, som Graves han giver. Så det pick er jeg lidt interesseret i at høre, hvad det egentlig var, at ideen var bag det. Men det kan være, at det bare var det, som Joachim kiggede på champion poolen og sagde, jamen mod enemy team og med det, der er bandet, så er det her bare det pick, jeg er mest confident på. Det er svært at sige, men lidt interesseret i, hvad der skete her. Det kommer altså til at være et electric Graves. Jeg mener, man også kan køre Presti attack på ham, hvor du så går for længere trades og lidt andet bøde. Men det kunne godt tyde på i hvert fald, at han kommer til at gå noget hen af noget, i hvert fald noget early fallity, og prøve på ligesom at virkelig one-shot den her enten Karma Kai'Sa eller Corki. Så nu må vi se helt præcis, hvordan det kommer til at udfolde sig fra. Men ude i chatten, hvem tror I vinder det her game? Altså, umiddelbart vil jeg, altså, hvis, altså de her to comps er meget forskellige, det gerne vil. Så hvis vi ser Hillerød komme til at snowball ø, hvis vi ser Grisen komme så off, eller Slothka, eller God Send Me, så hvis de kan få prioritet i lanesen, og hvis de kan komme til at rotate rundt, så kan vi altså godt se noget rigtig, rigtig farlige gank dudes herfra. Så det kommer til at være rigtig, rigtig vigtigt for Vipers her, at de har ordentlig vision control og vigtigt at deny de her roams. Og her er en ting, som nogle gange godt kan gå unnoticed. Nu pickede Mik med det her early ward kill op på grund af sweeperen fra Malz. Det betyder altså, at han allerede første wave rammer level 2. Lige på en champ som Corki betyder, at det ikke særlig meget, om du rammer level 2. Hvis nu havde været en champion, som blev banker og ramt med 2-1 minutter før, så kan det godt cut nogen off guard, så skulle det altså gøre rigtig meget skade lige pludselig. Men for at snakke færdig om de win conditions, hvis du er helt rød, så handler det om, jamen du skal komme foran, gerne 5, 6, 7, 8.000 ud i midtgamet, og så virkelig bare hammer din lead igennem, fordi champion, de er bruises, de vil rigtig gerne både skøge og på pick. Men hvis du først kommer til en situation, hvor både hvor både Kai'Sa og Corki, de har, jamen, 2-3-4 items, det er rigtig, rigtig svært for Hillerød at gøre noget, fordi, jamen, der kommer til at være så meget skade bag Migma og Thor, så de kigger bare skævt på dig, og så kommer der instantly pop som en ballon. Så det kommer til at være spændende at se, hvordan de to spiller der. Der er en gage hernede fra Grisen ind på Thor, der er rigtig, rigtig god unbreakable for hjemme, som stopper der ikke kan komme med. Catch-up er rigtig, rigtig god. Seeker her fra rigtig, rigtig god Void Seeker fra Thor. Det betyder altså, at Grisen han dropper rigtig, rigtig lav. Og det betyder normalt ikke så meget, at du spiller en champion support. Og Migma, han leger Emil. Han er ikke knightet, han får en afstak med, han burde ned her. Og burde være picked op til Thor. Det gør det også slot. P-
pick up first blood på Mikrono. Og det er rigtig, rigtig vigtigt, når du spiller en champion som den her LeBlanc. Det er så vigtigt, at du får de her early leads, for du er en snowball champion, og andre champions scaler altså bare langt, langt bedre end dig. Men hvis du er den her botlane her, som vi er ved at snakke om, hvis du er en Leona, og du dropper lav, så er der altså ikke rigtig meget, du kan gøre med. Spiller en enchanted support i stedet for, så betyder det altså ikke så utrolig meget, hvor meget HP du har, så længe du selvfølgelig ikke bliver all-in på. Men deathen for Mikko betyder heller ikke så meget. Han har teleport. Selvfølgelig vil du hellere have været forud. Men det kommer ikke til at gøre så meget. Men der er altså pressure for både Hillerød, spot style og mid. Så der er et invade ind på blå buffen for dem alles, men det ser ud til, at han godt på grund af hans champion, som bare er stærkere. Og fordi han har et rød buff til Joachims blå buff, så vanisher han altså og får som væk, det er rigtig, rigtig vigtigt for bluff. Fordi Braves, hvis han først kommer foran, så bliver han rigtig, rigtig oppressive, fordi han har et super clear. Så du vil egentlig bare gerne sørge for, at du kan holde dig nogen even med ham, i hvert fald i camps. Sloth går tilbage og picker op. Så han er på vej mod sin lootens echo her. Hvis han havde fået Lost Chapter på sit første base, havde det været rigtig, rigtig svært med Mikko at gøre sig meget, for det betyder, at så kan han altså bare gå for trades igen og igen og igen, og stadigvæk egentlig holde sit mana relativt højt, men siden han ikke rigtig har så meget mana region lige nu, så er det stadig okay for Mikko, også fordi han bare pikkede den her early Negatron Cloak op. Så han sidder egentlig okay comfortable i lane, og det er først når, jamen, hvis han nu havde blået sit flash, havde han været i en del værre situation. Men som det er lige nu, så er det egentlig okay ud for, eller så er det egentlig okay ud for nu. Oh, top lane. Nonki bliver all-in her. Joachim er på vej, men det burde ikke komme så meget mere af det. Det gør der heller ikke. Men det er jo det, vi snakkede om. Hvis Nonki nogensinde er forrest til at bruge sit flash. Engage for grisen. Valtz er ignited. Han burde gå ned her. Det gør, når grisen pikker ham op. Sin. Med hans W. Hans. Eclipse. Proc. Så lidt uheldigt, du havde haft det på Sloth. Og virkelig fået på snowball i tiden. Men det gør ikke så meget her. Det er et killer stadig, vi kæder. Men stadigvæk så ser vi, at der er egentlig meget even i guld. Og det stammer rigtig meget af det fra den her lead die jump. Jamen Malten er altså 2-3 camps foran. Og rigtig lækker blok der fra Jeppe Hov. Sådan at Thor, han kan få lov til at base og teleport tilbage. Det er sådan noget, du bare er glad for at se, hvis du er din... hvis du er AD carry. At din support lige går ind, hvor de blokker det hele. Og giver lov til at base. Thor teleport tilbage, han har en pickaxe. Så indtil videre, vi ved ikke helt, hvad bedre kommer til at gå her, men umiddelbart ved at tro, at vi kommer til at se en lure mana ind i AD-build her, på grund af damage profile. Og Nonki går first item Glacial Shroud. Hvilket item kan den bygge ind i? Det bliver vel noget i retningen af... hvad hedder den? Speed item, det må hedde Righteous Glory eller sådan noget. Den har jeg ikke set før på Karma, men det kan være, at jeg bare ikke kan huske alle items med Glacial Shroud. Det er også meget nyt. Og lige nu ser vi, teleportet bliver brugt op fra Lockadoo, men det er altså available. Okay. Så det, vi snakker om det her i pregame. Grisen han er top, og her kommer ultet ind fra. Godt til, Nonki fail flasher, og nu burde han altså gå ned her. Så det er jo det, vi snakker om. Grisen er rigtig, rigtig kendt for hans roaming place, og hvordan han hele tiden, jamen, han nægter nærmest. Og samtidig så ser vi, at Yun Kon her nede i botlane, han er altså even i CS. Så det gør ham egentlig ikke så meget, at Grisen har roamet to gange nu. Grisen har roamet to gange, han har to kæde participation at vise for sig. Så det går egentlig alt lige så godt, som det kunne for Grisen. Burde vi se den her Ocean Drake starte op, det gør den også. Og der burde ikke være nogen contest over fra Hillary på siden. Så rigtig, rigtig lækkert her fra Vipers, eller rigtig, rigtig godt respondet fra alle. Og se Grisen top. Og den her Grace botlane. Hvis Grace han begyndte at puffe toplane, efter han havde været bot, eller i hvert fald base, så tog de egentlig bare den free Drake. Og den her Drake kommer til at være rigtig, rigtig vigtig. Både for Nonki toplane, for det kommer til at hjælpe med at harass, og så også for Mikma, fordi hvis han tager de her store trades, jamen det, så kan han altså nu prøve at sustain lidt. Så det er rigtig, rigtig vigtigt. Snakken om Nonki, han bliver engaged på toplane, han bliver på the back. Han er til halv HP, han progger sit W, og trade lidt tilbage igen her. Men du kan altså se, at pounden er klædt, fordi han kan bare igen og igen og igen, fordi hans engages er relativt lave. Jamen altså, de er relativt kort. Cooldown her kommer Joachim op top, og her burde nok i bare gøre det, gør han også. Så det er det, vi snakkede om i pickband også. Jamen, hvis Nonkis flash er nede, så bliver det rigtig svært for at have det.
Gage. Malsen er han den gang. De går ind på grisen. Grisen er han gået for dybt. Mangler et mere stack for at plukke. Han skal blive flashing for Olaf. Et sidste gang. Second skill aktivet. Oh my god. Godt pullback fra Jon Kuhn. Går de videre? Det ser ikke sådan ud, eller hvad? Jo, Jon Kuhn kommer ud, men han bruger begge sums. Det er alle sums nede for grisen. Eller fra den her botlane over fra Hillerys rumpe. Kun én casualty. Men det er jo ved at være rigtig tæt på en rigtig, rigtig god blade caller fra Sire, som fuldstændig stopper engaget. Det tager 70% af livet fra Thor. Og rigtig, rigtig godt Killer Instinct kommer ind, og de pikker altså Jon Kuhn op. Han var lige lidt for greedy. Han ville rigtig gerne have haft the wave. Altså ikke. Mikma, han går også op. Good guy Mikma går op. Water blow. Lader sig rød buffe for hans jungle og sørger for, at der ikke kommer til at ske noget fra. Så nobody ellers bare. Så meget den her Rift Game, han kan deny fra Joachim. Han skal passe på, for hvis Sloth kommer op, så kunne det rigtig, rigtig hurtigt turn. Men det gør ikke. Han går bare tilbage i sin lane. Så Kai'Sa, hun har nu good nok til, hvis hun vil pick up sin mana move. Så det gør han relativt stærk i lane. Åh, kan ikke grisen stoppe? Han lader være. Han risikerer ikke at dø her. Og hvis du er Mikma. Oh, men han har da allerede pikket sit første package op, det er rigtigt, ja. Men ja, her ser vi også den her. Så der er en warrior for Olaf, hvilket er noget, man ser rigtig meget. I LPL, hvor jamen, førhen Olaf vil bygge tank, og så vil han blive outscaled. Nu, jamen, det du gør på Olaf, det er, at du bygger bare så meget skade og stakker så meget du. Mikma, han skal passe på her. Han bliver rooted, man har en hexdrinker, så Sloth gør ikke. Han tager så pink ward med, men han skal passe på. Fordi hans jungler er topside, så han burde ikke kunne teste den her ward. Han bliver også forced væk her. Så der er rigtig, rigtig god vision control lige nu fra Heroet. Og lige nu, de prøver ligesom at enforce deres will her på den her river mod Viper. Så det er rigtig, rigtig vigtigt, hvor der kommer et flank her for hjemme. Hvor kan de gøre noget? Glacial Fisher er available, han bruger det her på jorden. Han bliver stunnet her. Og der skal passe rigtig meget på, jeg tror han bliver stunnet. Yuki flasher ind, han dør her i et shutdown. Det er rigtig, rigtig godt her. Kan de sørge for at dræbe ham, eller hvad sker der her? Der er ikke noget flash på. Han stunner Mikma. Der burde ikke komme mere herfra. Grisen går low, men der er Blasco, han bliver det hjulpet af Jon Kuhn her. Så igen, en for en. Men guldet kommer det rigtige sted hen, hvis du er Vipers her. Grisen picker shotgunnet op på Thor, mens Mikma picker killet op på Grisen, eller på Joachim. Og der er altså et flash spændt over fra Joachim. Og her, jeg kan se Coach Yikes, ja, selvfølgelig, det er selvfølgelig en Iceborne, der bliver bygget af Karma. Det giver ret god mening, når du er mod den her Graves og Klet, specielt fordi du egentlig bare gerne vil kite Klet ud. Så det giver ret meget mening, at det kommer der automatisation ud fra Nunki. Men ja, som sagt, så er det rigtig, rigtig vigtigt, at det her guld går over til både Thor og Mikma. Fordi det kommer bare til at accelerate dem så meget hurtigt mod deres item power spikes. Så lige nu, jamen, hvis du er Hillerød Esport, så kigger du egentlig bare på Nunki her, som stadig har sit flash nede for dig. Så lige nu er han egentlig bare en stor fed bås penge, der varper rundt på top lane. Og den bliver swappet ud af bot lane nede fra Hillerød Esports side. De ved, at Thor han er rigtig, rigtig stærk nu, og det er rigtig svært ved at conteste ham. Så de rotate deres bot lane op top. Tager Harold, og nu vil nok bruge dem for at få platesen heroppe. Det er ligesom at sætte noget tempo i spillet, det gør de også her. Så det burde være first blood tower. Eller måske ikke, Mals er på vej deroppe. Lige så er Mikma, der er teleporter. Så det kunne kollapse fire mennesker heroppe, men jeg tvivler på, at det gør det her. Går to plates ned. Nevermind, der er special delivery her for Mals. Så de er rigtig, rigtig nervøs for at push længere. Ved Sloth, han kan ikke answer her. Han er i mid lane, men han har altså ikke noget teleport. Han valgte Ignited i stedet for. Så de burde back off her, det gør de også, og om ikke så længe så spawner den næste Drake, og det er en Cloud Drake, så den burde bare være formalities og burde gå over til Vipers, fordi de bare har vision control lige nu. Han skal også på, han har flash op igen, men han burde blive walked ud her, og når mig her kommer lige sådan et teleport, kommer ind fra Thor, han bliver jumpet på, og Sloth går herned her. Han tager halvdelen sit HP damage, Grisen burde blive op her, det burde være kill tiden. Thor, det gør det ikke, bliver picket op, men Mals ingen og sidst over til Mikma. Han har sit special delivery, men den tager ud nu. Men meanwhile, fordi de gik top lane, så står Grisen, eller så står Godsenden bare farmer placing the bot, så han er egentlig den store vinder af det her. Så hvis vi kigger på guld her, jamen, som vi snakker om, hvis Klet kommer foran den her Karma, jamen, altså normalt så kan man gå lidt en chanter på Karma, som vi ser, at nogen kan gøre nu. Men problemet er, at han er 900, han er faktisk 1100 guld på den her pate, der lige over i den her solo matchup.
Så det er rigtig svært for ham at stå en med mod den her Klit, fordi Klit han er altså, han er over et helt level foran Nunky. Så jeg vil egentlig bare gerne have set, at han måske bygge Lutens ind i Athens og Arden, bare for at empower, fordi vi ved, at han ikke kommer til at vinde den her 1v1. Men ellers så ligger guldet egentlig rigtig meget på en 600 guld til Olaf. Lokkedun går ind, han bliver baitet her, kommer guld. Prøv på at donate det, men Nunky kommer altså til at tage det. Det er okay, han kommer til at komme tilbage nogenlunde even. Meanwhile, så trailer de alle tempoet for, at de kan tage top lane over for Hillerød. Men de pusher for Playton, de når at få en enkelt en. Og Malus er på Drake, der burde ikke være noget respons herover fra Hillerød. Slot, han er måske blevet corralled en smule her, han skal også på at Chains komme ud. Vigma bliver lagt op. Slot hopper ind. Han går rigtig, rigtig low her. Men det er okay, fordi der er masser af sten på begge sider. De får taget bot, ligesom Plates falder, de når akkurat falder. Så der er ikke lige de ekstra 160 kroner skyld. Men lige nu, hvis du... Cheeky der. Så er lige en 3-mand blaskon over. Men hvis du her er... hvis du her er Bug Vipers, jamen det du gerne vil gøre nu, du vil egentlig gerne sende din Kaiser Brom midlane, for de har ikke længere noget teleport, så de kan ikke rigtig match sidelane, så vil du gerne sende Kork i sidelane. Han bliver måske godt her. Soloflare kommer ned, kommer ud fra LeBlanc, og han går altså ned til det alt for langt state frem fra Jeppe, uden at have nogen idé om, hvor resten af holdet er henne. Men der burde ikke være noget, der bliver presset her, på grund af al den waveclear, der er over fra Vipers side. Så ved at sige, så vil jeg rigtig gerne have, at Jeppe H og Thor, de bliver midt her, simpelthen fordi der er ikke noget teleport for Thor, så de kan ikke... Du vil gerne være central på mappen, så du kan svare først til de plays, der kommer til at blive lavet. Mikman har derimod teleport, så det betyder, at han kun svare på nogle af de her plays. Plus, Sloth har slet ikke teleport, han valgte. Der kommer flash ind for rigtig godt dodge for Thor. Thor flasher aggressiv her ved Rus ult tilbage. Featherstorm misser, men det betyder ikke noget. Joachim flasher ud. Og igen, rigtig, rigtig underligt spil. Malte går ind. Rigtig underligt. Det var det samme som hvor hjem blev bort her. De står alt for langt fremme i en team lane. Member disadvantage. Så det virker ret... Det virker virkelig disrespectful, at de gør det to gange i træk her, og de har virkelig mistet alt tempo, de havde i den her match. Thor var rigtig stor, og de havde rigtig meget pressure lige dengang, hvor Jeppe blev kort. Så det er virkelig detrimental for de næste 5-10 minutter, at de her to picks lige blev lavet. Specielt fordi Thor han bruger sit flash for at prøve at escape. Det er virkelig, virkelig vigtigt, for det betyder, at nu har Grisen og God Sent Me virkelig nemt ved at komme ind på ham, for han har altså ikke længere nogen defensive summoner. Her kommer ultet fra Klit. Jeppe tænker, at han burde bare kunne komme ud. Når vi tager en del skade, der bliver ikke progget second skin. Og hvis de... Okay. Andet item er nu completed fra Nunky. Vi ser den her Athens Unholy Grail. Så det mangler vi kun en Arden, og så burde han være ret free til bare at power alle hans carries op. Og snakke om de carries, jamen... Thor han har lige nu 310 stacks på sin Mirror Mana, så der går stadig lige en 10 minutters tid, før den er fuldt stacked. Og om 10 minutter så kommer vi også til at se, at lige nu er Mikma på sit Triforce, og om 10 minutter vil vi gerne se ham ved at være på sin... I det her tilfælde går han nok en Rapid Fire Cannon, så det ser, hvis du er Vipers lige nu, og du kigger på, at der er kun 1000 gold lead. Enemy har ikke særlig mange Drakes, det er ikke fordi jeg har taget særlig mange Towers. Det er egentlig et ret neutral map state lige. Så er du egentlig super glad, hvis du er Vipers, fordi rigtig, rigtig meget af de her spil. Det lå på, jamen kan Hillerød komme foran? Jamen, de 1000 guld foran på 17 minutter, ikke en særlig stor lead. Det er lead, men ikke så vigtigt igen. Så du har det rigtig, rigtig okay lige nu, hvis du er Vipers. Og Predator er poppet her, fra Mads han løber ind i Grisen. Han kan ikke, vi ses en flash ind her. Grisen han burde også med her, der er ikke noget flash, det gør han også. Kid skal over til Mals. Hvad kan vi gøre med det? At de burde kunne gå ind og have fået noget midtkontrol her og begynde at sætte op for Vision i topside quadrant og også begynde at spille rundt omkring den her Baron og den spawner. Men det ser ikke umiddelbart ud til de får så meget ord. Nunky her bliver jump ind på her af Sloth. Han har altså ikke nogen magic resist, han skal passe virkelig, virkelig meget på. Sloth kan meget hurtigt bare gøre på ham.
Og som vi snakker om med det her electrocute på Graves, det signalerer altså, at du går det her mere burst heavy build. Vi ser med at have en Serrated Dirk og en Coldfields Warhammer nu. Så det er et lethality item, han picker op her. Spørgsmålet er selvfølgelig, hvor mange han picker op. Jeg formoder, han kommer til at picke både Humus og Ghostblade. Humus og Duskblade op her. Simpelthen bare fordi det tillader dig, at du kan gøre rigtig, rigtig meget skade på den her Corgi og Kaiser. Næste Drake, som spawner her, til dem der undrer sig, det bliver altså en Ocean Drake. Så igen, ikke den største value Drake, men hvis du begynder at stack 2-3 af dem op. Joachim skal passe på her. Okay, der bliver ikke ramt noget Winter Spider, han bliver ikke slået. Men som jeg vil sige med den her Ocean Drake, jamen, hvis du kan pick 2-3 op af dem, så lige pludselig, så bliver jamen, poken fra LeBlanc og damage fra Baron og sådan noget, bliver lige pludselig en del mindre farligt. Simpelthen bare fordi, okay, vi kan bare disengage så heal op. Også bare fordi, der er ikke nogen natural healing fra det her Vipers side. Så at kunne få sådan en, det ville være rigtig, rigtig godt. Eller for begge to. Vi ser altså, Nunky, han er ved at tage den solo her. Det tager ret lang tid, for han har ikke andet sin base stage. Og det er godt ud for Mads for at komme ud her. Så det er traded ult for ult. Egentlig er relativt acceptabel, siden Leona er Aces' primary engage fra Hillerøds side. Men Nunky han traded alt det pressure, han lige har fået ved at push wave i bot-tile for at tage den her Drake, og han burde få den uncontested. Det ser ikke ud til, at der er nogen, der har kommet i tanke om, at han har misset længe, og Sloth begynder at move op. Han skal lige secure den, før der han kommer. Ja. Relativt tragisk, Nunky havde brugt sidste team på at tage Drake, og så blev den. Lige nu der ser vi altså bare, Vipers de er stærkere i 2. Der er det her Rageblade Complete Kaiser, hun er på næsten 500 stacks nu på sin tier. Så snart kommer hun til at være rigtig, rigtig powerful, så er der altså rigtig, rigtig lidt Yonko den kan gøre. Så lige nu vil jeg egentlig bare gerne se dem begynde at indre pressure for det her mid tower. For hvis de picker mid toweret, så bliver top toweret rigtig, rigtig nemt at vælte efterfølgende. Og hvis du får top toweret her og begynder at spille den vej, jamen så den her Baron bliver lige pludselig en formalitet. For så får du sat alt det her vision op topside, så bliver det rigtig, rigtig svært for Hillerød at tjekke den, fordi jamen, de kan få en farsight. De har en farsight på både Sloth og Yonkun, men de starter på rigtig for at tjekke den. Jeg er ikke kun at blive en tag, som er en pusser, men ikke en rigtig ting. Og Lone er en rigtig tag. Hvis du er der, så er du rigtig gerne prøve at ligesom få lukket den der vision ned. Og der er en pause lige nu på grund af en Discord bug. Og det ser ud til, at den er dog allerede ved resolve til at komme direkte ind igen. Det gør vi også. Men lige nu for at tage lidt stok for, hvad der betyder, at alle summoners er oppe over fra Hilo'et. Det er rigtig, rigtig vigtigt, så de kan ud af Tethers fra Nunky, ud af Axis fra Mals eller Glacial Fissures fra Hilo'et. Hvis vi kigger over på Vipers side, er det kun Mals Flash dernede. Så lige nu er der Flash på alle carries, til at se et rigtig stort play her. Kommer fedt for at dodge Glacial Fissure, det bliver bare til headtower, der falder. Så nu så vi, som vi snakkede om, det her tier tower. Så nu vil jeg gerne se Vipers få pressure mid, få den her midlane prio, og så begynde at gå ind og etablere vision ind på topside quadrant. Hvis de kan gøre det, så som sagt, så bliver det rigtig svært for Hillerød at prøve at get some control back, medmindre de selvfølgelig kan finde pick på en fra Hillerød, Vipers. Så. Man skal dog lægge mærke til de wards, der er placeret omkring Raptor-pillet på rød side, fordi hvis Lucky-Doom eller Godzimmy kan få et teleport ind på de her wards og få et flank på Vipers, så er det rigtig, rigtig farligt, fordi Vipers har ikke så mange tools til at deal med en klet, der kommer ind. Og her bliver altså med de Ethereal Chains fra Sloth, så bliver ultet fra Mals Force, det her Ragnarok. Så når det ikke er op, så håber jeg rigtig, rigtig langt frem, så er det flere kommer ned.
som regel er meget skadet, der er simpelthen ikke så meget skadet, fordi der er den her unbreakable. Solflare går bare ned rigtig, rigtig godt. Mantra Q her fra Uki, der bliver beat up på Mals. Tæt kommer ind med teleporter bagfra. I hold regel lås to ulter ind. Jeg kigger på den forkerte fight her, kan jeg se. Der er gået rigtig meget skade, en Nunky flash ud. Nunky Doom bliver vult op her. Kan I blokke, man bliver... Han er rigtig, rigtig stor i Nunky flash ud. Mals flasher ind. Stuff flasher ind. Nunky går ned. Jeg begynder ned. Kan de pick ham op? Han er rigtig, rigtig low. Han burde være formelt set her for 305 guld. Går over til Migma. Kan han blive med det? Lucky Doom bliver slået. Mals går ind. Kan han gøre det før han bliver demount? Han bliver demountet igen. Han går ned her. Det er en 3-2 fra Team Vipers fordel. Men her ser vi, hvis du er Graves. For i den her situation, det eneste du kunne slå om, da han blev stunnet af grisen, det var altså Graves. Og så bliver det altså rigtig, rigtig svært at gøre så meget skade, specielt når før sker noget, så kan der altså ikke komme særlig meget skade igennem. Og så rigtig, rigtig godt turn derfra. En lille smule disoriented måske, fordi vi ser Thor, han udlader altså op for grisen, og tager ham rigtig lang tid, så det betyder altså, at nogle af hans teammates når før han rejoiner fighten. Så vi måske bare gerne set ham bare blive den fight, så clean det hele op. Men det er jo nok engang det, han valgte der, og hvor meget kan man bebrejde ham, det gik selvfølgelig meget fint det hele. Men hvis vi tager stock igen af summoner, det er rigtig næste. De vigtige flashes, jamen faktisk alle flashes fra Hillerødder. Så det er super vigtigt, fordi du har stadig flashet på de to carries fra Vipers side. Så det er rigtig svært for Hillerødder at forlade nogle af de her rigtig gode plays, rigtig store åbninger. De har ikke flashes, de er svært ved at sætte ind i positioner der. Hvis de ender, så er flashes klar for de to carries fra Vipers side. Så nu kommer vi til at se, de næste 5 minutter burde rigtig, rigtig meget tempo ligge Vipers, simpelthen bare fordi det er svært for Hillerødder at gøre noget. Og efter den fight, så ser vi, jamen nu er Arden sensibly picket op for... Der kommer ikke lidt, hvis det er ulder ind fra Thor. Der kommer en stopwatch brugt fra Sloth, men det burde ikke betyde noget, han går rigtig low. Han dasher ud, han brænder ned her, Thor flasher til Migma. Kan der blive mere fra den her fight? Det tror jeg ikke. Migma dodger Solarflare, her kommer Featherstorm. Lucky Doom er på en flank. Jeg tror ikke, han går ind for den her. Vipers pile bare af fra Baron, det burde gøre sig den her situation. Hvis du er Hillerød, så burde du bare give den op og trade for inden. Enten for Mountain Break eller for Midlane Tower. Måske kan du derfor begge to. Det ser ud som om, de alligevel går for contestet. Murrowmana er lige blevet competet for Kaiser, hun er rigtig, rigtig. Joachim er oppe på den anden side. Her bliver speed boost, de prøver på at turn. Ultet er poppet fra, godt sendt mig. De stopper med at chase. Peter de spæt Baron. Så synes man, de ikke er helt enige om, hvad de gerne vil. De prøver på at få det midtbrive her. Har lukket ud til sin vedkom. Det ser ikke sådan ud. Så det er bare en clean 1 for 0. Til fordel for Vipers. Og så burde den her Mountain Break også follow, og det burde gøre næste rigtig rigtig. Vi har to AD carries. Snak om to AD carries, Ibel. Thor, han har sin E og Q upgrade på Kaiser nu, han har næsten sin W upgrade også. Og Kogi har completed både sin Trinity Force og sin Vintage, så de rammer altså rigtig, rigtig hårdt nu her i det. Arne sender sig også kvide på Nunky. Mads pops ind her, han burde komme ud. Nunky kommer også ud. Lucky Doom er gået meget, meget dybt. Kan han komme ud? Det kan han altså ikke. Han bliver demount, og han går ned. Jeppe Hård med et rigtig godt ult her. Glacier Fission lukker ham op. Risen går ned, det er 2 for 0. Der er teleports op, så de kan base og teleport direkte tilbage og tage den her Baron, det synes som om det er det, nogen kan gøre. Nu har de fået den her Mountain Drake, så kommer den til at gå endnu hurtigere ned. Kan de deny Joachim for at komme ind i den her fight? Sloth kunne også gå for en masse punkt damage her, den kommer ned på 3k. Kan Joachim gøre det? 2,1k. De dræber Yonkun. De holder på 1,8k. Er der nogen, der går over og stopper Joachim? Det gør de. Migma hopper over. Stopper. Kan Sloth stjæle den? Kan han ikke? Den går over til Mals. Og så burde Sloth gå ned her. Så her en Ace og Baron for 0. Rigtig, rigtig tålmodigt spil fra Vipers side. De får ned på 3k, ved der nogen, nødt til at gøre noget. Yonkun går ind, Thor dræber ham. De får ned på 2k. Migma hopper over og stopper Joachim for at kunne hoppe ind. Og så tager de Baron. Rigtig, rigtig clean play her fra Vipers. Okay.
Og hvis du er Vipers nu, jamen, det bliver rigtig, rigtig nemt. Det burde blive nemt at break den her base åben. Fordi, jamen, over fra Hillerøds side, der er virkelig dårlig wave clear. Du har line wave clear fra Jønko. Men han burde aldrig nogensinde være i stand til at kunne steppe op til waven her. Så det burde være rigtig svært for ham at clear. Så hvis du er Vipers, så burde du bare sørge for at få to waves til at crash på samme tid. Og så burde det være realistisk set være relativt lidt, som Hillerød de kan gøre for at defend that base. Det her med at stack wavesene og få dem til at collide på samme tid, sådan et Hillerød er nødt til at split, er noget vi ikke rigtig har set så meget af her i CD. Så nu vil jeg gerne prøve at se, hvor clean Vipers de kan close ud her. De er foran med en lille under 5k. De går rigtig, rigtig dybt her. Snakken om at kunne close deep clean ud. Rigtig en god Glacial Fisher fra hjem, som fuldstændig stopper engaget her. Men Joachim går rigtig ikke low, så der burde ikke komme mere af det her. Det burde blive translated til en gratis indhøb tower botlane, faktisk. Tower burde gå ned her. Og jeg formoder, at de bare giver den her indhøb op. De er nødt til at vente på grisens ul her for at komme tilbage op. Fight. Men spørgsmålet er, giver Vipers på tiden at prøve at gå for intet her, hvor langt vil de trække den? Stereks Gage er på for at lukke nu. Han er markant mindre tank nu. Han er næsten de mount, og Joachim går rigtig, rigtig low. Vil Vipers gå hele vejen her rigtig, rigtig godt? Der kommer chip damage ind efterhånden. Kan de gøre noget? De har ikke nogen waste på vej. Det ser ud som om de bare bagger ud til Lothar. Prøver at gå ind for at få den damage, og så instant bare hoppe ud igen. Der er ret meget guld på vej på siden her, så nu basically bare shopper op. De siger, okay, der er ingen grund til at risk. Der er ingen grund til at lave plays, som måske får os til at miste alt det der tempo. Special delivery er picket op for Corki. Han har tre items completed. Der er tre items completed på Kaiser, og nu er vi nået til det punkt, som vi snakkede om. Der er nu rigtig, rigtig lidt den her side fra Hillerød kan gøre. Det eneste, de kan gøre, jamen det er, hvis Sloth kan komme ind og one-shot Kaiser. Hvis Joachim, man kan få en cool ult på både Kaiser og Corki, så kan der stadig godt ske nogle ting, men det ser bare så utroligt svært ud lige nu, hvis du er hele rød. Og det var den her eventuality, vi snakkede om. Jamen, med den draft, du har, jamen, det bliver bare så svært for dig at skulle, jamen, gøre noget senere i spillet. Men problemet er selvfølgelig, jamen, du pikker den her draft og kommer ikke foran, så er det bare det her, der sker, når så skal du scaling draft her. Så jeg kommer et flash ind. Thor, Nunky bliver stået op, men hvad? Han er i gang i. Der er to mennesker, der chase efter Nunky. Nunky burde gå ned her. Han prøver sit dobbelt, han healer op igen. Kan han outrun den her, kan ikke stoppe tilbage, han stunner ham. Meanwhile er basen ved at falde ned. Du flash ind for Young Kun, men basen er faldet. Anden en hip går ned, men Nunky går også ned. Men det burde betyde, at de går ind her. Mastrum ned til halv HP. De fokuserer. Nexus tager her, dropper ned til halv. Her kommer Lucky Lulien, han hopper ind. Mads burde rigtig low her. Rist kommer ind, rigtig godt ud for Thor. Rist bliver one-shotted her. Sloth prøver på at gøre noget, han kan ikke gøre noget. Hjemme hold flash ind, han misses Q. Rigtig god callback for... Final reset, Lucky Doom går ned, Joachim går ind. Men Thor og Mik må gøre så utrolig meget skade, hele kommer ud her. Sloth prøver... Det var hans clone, der dør her. Basen er åben, det burde være gabet her fra dem. Rigtig godt spillet for Young Kun, men det er måske ikke nok. Kan han defend basen? Begge carries fra Vipers er rigtig, rigtig låst. Det ser ud som om, det bare er base. Så det bliver en 3-for-3. I det store hele. Åh, Sloth Chaser, er han færdig? Thor med et rigtig, rigtig lækker upward. Dræber Mikma. Dræber Sloth. Og Bulls ud til at vise sig her. Mikma, han picker lige også op den tredje Ocean Drake. Så det er virkelig, virkelig svært for dem nu. Overhovedet at gøre nogen form for indent i Vipers HP. Og den næste Drake er en Eld Drake. Det kunne blive en stærk Eld Drake, men jeg tvivler virkelig stærkt på, at kommer til at nå det. Så lige nu burde det bare være... Det burde bare være formaliteter for dem at close ud her. Burde. Det er set før, at folk de har fumblet her på det her tidspunkt. Men det ville være virkelig svært. Nunky han stepper tilbage. Han venter på, at hele sit team kommer. Nu er de alle sammen... Realistisk set. Så hvis du er hele rød lige nu, så har du siddet...
hvad kan vi gøre i næste game? Hvordan sørger vi for, at I kommer her? Speedboostet kommer ind. Jamen Hov hopper ind, han rammer ikke sit Q, så det bliver ikke noget slow. Young Korean dodger W'et fra Void Seekeren fra Thor. Ellers ville det nok have taget omkring 50% hans HP. Her går den tredje inhib ned. Lucky Loon hopper ind på Jeppe. Sol, rigtig god solfærd på nogen. Hele backland er det støbt, men Grisen gør rigtig meget skade. Slår for ind. Får rigtig godt W, men det burde ikke være nok. Rigtig godt rooter til Nunky. Kan damage dealen gøre noget? De er stadig fuld HP. Mikko hopper ind, han flasher. Han går ned, men så gør også det. Lucky Dude. Joachim er den eneste tilbage. Kan han gøre noget? Det ser ikke sådan. Kan han heller ikke. 3 for 5 forhold. Fordel til Vipers, og de burde close gamet ud her. Det var lidt messy til tider fra Vipers side. Men rigtig, rigtig lækker måde, de spillede. De vidste, jamen okay, vi skal bare ikke fight early. Hvis vi først får lov til at scale, jamen så kommer vi altså til at vinde det her game. De spillede til det smukt. Er kun bagud 1000 guld efter 17 minutters game time. Kom der rigtig, rigtig meget stærkere end deres. Rigtig lækkert. Så får de ellers bare sat cruise control på. Har rigtig lækker vision control. Kontrollerer det meste af spillet. Tager lige så små, stille og roligt små, større og større skridt. Til sidst, de fanger dem. Får Nash, og så ellers bare lukke spillet ned derfra. Det var rigtig lækkert at se, men det virkede ikke som om, at de... Det var ikke egentlig fordi, at de missede nogle steps her. Så jeg synes, det var rigtig lækkert at se, måden de spillede det på. Det var virkelig heller ikke som om, at de blev alt for utålmodige. Her selvom game måske draggede lidt længere, end hvad man lige skulle have troet. Så det var virkelig lækkert game fra dem, synes jeg. Og jamen, altså, hvis du er hele rød, altså, man kan snakke om, jamen, hvor meget, altså, der var nogle individual misplays, helt klart, det kunne man ikke deny, men samtidig så synes jeg også, det var rigtig, rigtig meget comp-baseret, der gjorde, at gamen kom til at se sådan her ud, fordi, jamen, altså, hvis du kun er 1000 guld foran med en early game comp, jamen, så er der altså ikke særlig meget, man kan gøre, når man kommer til at spille mod den her late game comp. Så hvis jeg var Hillerød her, så ville jeg helt klart adjust min draft lidt og pick en del mere scaling og en del mere, jamen, mulighed for at skulle gøre noget. Fordi, jamen, altså, det virker rigtig godt, når det virker, men når det ikke virker, så kommer man til at se en lille smule toss ud. Jeg var specielt ikke en stor fan af det her Grace pick fra Joachim. Jeg synes virkelig ikke, at det havde en særlig stor impact på gamet. Det kan godt være, at han så noget i picket, som jeg ikke gjorde. Men det virkede bare... Graves er bare en virkelig hit og miss champion. Specielt når du ikke kan få lov til at farme op og virkelig blive den her carry, du er. Så kommer han til at se rigtig underworld ud. Så det vil jeg gerne se dem ændre til næste game. Se dem pick en lidt mere consistent jungler og en lidt mere... Ja, kort og kort lidt bedre jungler. Hvem var det, der joinede her? Det er din co-caster, der nu er med til game 2. Velkommen. Så du noget i game 1? Ja, det gjorde jeg. Det er... Ja. Det var et mærkeligt team. Jeg tænkte, HIS, de var foran i starten, men så ser vi lige, vi sådan udnytter deres teamkamp, og så ser man egentlig, at de får fuld kontrol. Mm. Ja, så derfor tænker jeg, at hvis du er Hillerød, så tager du måske ikke det her... Lås alt for tæt på hjertet. Du siger, okay, vores draft måske ikke den bedste. Lad os prøve at switche det op, og så lige lære noget nyt til næste game. Spil noget standard League of Legends. De her go-to competitive comps og så videre. Altså. Mm. Ja. Det er i hvert fald udenbart det, jeg selv tænker. Men jeg ved ikke, jeg tror måske lige, vi tager en lille pause her, før game nummer 2. Så der lige er lidt tid for begge hold, lige til at finde ud af, hvad der gik godt, hvad der gik skidt. Men ellers er vi tilbage lige efter pausen. I know where we can go, and it's all.
dive deep into entertainment. Philips Hue. Og velkommen tilbage til andet game mellem Hillerød Esport Bug Vipers. Første game, jeg havde måske troet, at vi ville have set lidt andet game udfolde sig. Rigtig godt spillet fra begge sider, synes jeg. Og med mig til dette game har jeg Emil. Jo, hvad så? Emilius, klar til nummer to game? Lad os håbe, vi kommer til at se noget action, kommer til at se nogle friske picks. Nu er det typisk, at EU er kendt for regionen med de her ekstrem uorthodoxe picks og matchup unknown ability, som vi tit ser i fighting games. Men det har vi så set G2 begynde at gøre noget mere med. Vi så, hvad var det, Pyke, Yumi, botlane og alt muligt mærkeligt. Man også begyndt at køre Garen, Yumi. Alt muligt mærkeligt og alt muligt spændende. Lad os se, om vi kommer til at se nogle friske picks, eller om vi kommer til at se noget standard League of Legends, som er lige så godt. Og hvis game 1 var nogen indikator, så hvad vi kommer første game, så må det ikke, det godt kunne være form for pipe-in for, hvad vi kommer til det her. Og så kommer vi altså ind i det nu. Det er draften. Det der kommer til at ligge hele fundamentet på, hvordan game 2 kommer til at fungere. Det gør det nemlig. Jeg tænker, hvis du er Hillerød, så er der ikke umiddelbart noget, jeg tænker. Det er vi nødt til at bande det her. Det var det, der gik galt. Jeg tænker egentlig mere bare, at det var den personlige draft i, hvad der blev picket. Så hvis jeg er Hillerød, så har jeg det helt fint med at den samme bands, og så bare picke med lidt mere scaling og lidt mere CC i form. Hvad jeg så i kampen, var det ikke modstanderens draft, der gjorde det svært for dem. Det var mere, hvad de selv satte op for, hvad det tempo, du bestemte, at de skulle følge med på det her hver gang. Som de selv havde draftet. Ja. Men vi ser dog en lille smule adaptation fra begge sider lige. Der er et ban på Blank over fra Vipers side, og der er et ban på den her fra Hillerøds side. Så alligevel, der er lidt sprinkles fra det her game 1. Vi kan se, at folk er måske ikke helt så sikre i at spille det her, og Mals Olaf, som også virker rigtig godt som den her bridging champion mellem game. Og så specielt, når du kører en Braumoni, så gør det altså Olaf meget stærkere. Og jeg kan egentlig godt lide, hvis Mals er normalt kendt for at spille de her mere tanky champion. Men hvis du picker Sylas her, jamen, det er bare et buffer pick, fordi Sylas er rigtig en god mod Sejuani, fordi på rigtig mange måder gør Sylas egentlig bare det, Sejuani gør bedre. Han gør mere skade, og han kan egentlig bruge Sejuani ultet. Så lige nu siger jeg, okay, Joachim, du burde spille en tank, fordi dit team har virkelig brug for dit CC, men har du virkelig lyst til at spille Sejuani? Ja. Det er jo det med, at man vælger Sylas så tidligt, det gør, at modstanderen skal virkelig tænke sig om, hvad de er efter. Det er også meget, meget friskt, at vi ser en Sylas så tidligt, det er typisk, hvis han får en ekstremt dårlig match, og han ikke bare kan blive rullet over. Og snakke om matchups. Jeg ved, at den her Akali mod Sylas, den blev spillet i to eller tre games, eller en eller to games i går. Elsius. Jarvan, ja. Altså en standard jungler i den nemme, eller den mest ekstreme forklaring. Jarvan er, ja. Han falder næsten aldrig ud af metaen, han er næsten altid relevant. Du kan køre mange forskellige veje med ham. Virkelig gode junglers kan spille ham ekstremt godt. Og helt nye junglers, altså, det er et godt break-in point for nyere spillere. Og altså, der er også masser af plads til at shine på ham. Jamen, absolut. Han er bare en rigtig stabil jungler, har et godt clear og mange game mood. Så ser vi den her Karma og Sire, og Kaisen over fra Heroes, så der er ligesom her med AD Carrier. Så det kan være, at det ene hold så noget andet, synes det skulle vi have. Men nu så vi Nunki på den her Karma i sidste game også, så der kunne godt være en eller anden sandsynlighed for, at de picker en eller anden scaling champion i midlane over for Mikma igen, og så siger, okay, I har ballet Korki den her gang, men vi runner egentlig bare tilbage med samme idé til draft, hvilket egentlig ikke umiddelbart vil have noget imod fra Vipers side, fordi vi så helt tydeligt, jamen, Hillerød havde rigtig svært ved at presse den her lead mod. Ja, og så Kaiser er jo ikke den største overraskelse her. Det er en champ, vi ser ekstremt meget i ekstremt high-ranked play og i tier 2 ligaerne.
Hvis jeg husker rigtigt, så har Kaiser en pick rate på 40% i Master Plus. Det lyder meget rigtigt, ja. Men det er også bare fordi hun er så god. Hun har en decent laning, hun scaler rigtig godt. Hun kan både være AD og AP, og så jamen. Og hun er relevant late game. Ja, altså ja. Så vi tænker på nogen, der kan shut down lane hårdt. Tænker jeg på den der Lucian. Lucian, han falder altså hurtigt bag. Det gør han, men på den anden side, hvis han kommer foran der også rigtig så ser vi. Jeg har haft fornøjelsen af at caste hans rushing. Han er altså rigtig, rigtig lækker. Er slet ikke nervøs for at lave de her plays. Så det bliver spændende at se, hvad der kommer til at ske her. Ja, der er få ting bedre end en fresh på en god dag. Det er det virkelig. Men der er også få ting. Hvad er en fresh på en dårlig dag? Ja, fresh på en dårlig dag, så... så nu må vi se, hvilken bucket, som krisen er i. Så er der lov til at spamme forehead i streamen. Og nu ser vi så igen den her Braum for Jeppe Hov, som jeg havde en del succes med. Så, jamen altså... Det er samme idé her. Vi har Braum support, vi har Karma top. Og så må vi egentlig bare se, hvad er selve skallen, som bliver fyldt med her fra vej på siden. Braum er en interessant support, fordi i ladder play, der er han virkelig god, men i strukturerede teamcoms og det hele, der er han en af de stærkeste. Mm. At du har det der skjold, du har din passive, du har din ult, det kan virkelig bare skabe sygt meget space til din carries, som kan udnytte det til at skade endnu mere og stunne modstanderen. Altså det er en helt fantastisk champion, men i solo queue, nope, slet ikke. Så nu ser vi, at den her Aatrox blokket ind. Jeg regner med, at det kommer til at være Aatrox Tug og Silas Jungle, simpelthen fordi Nunki. For det første, så ser han ud til ikke at være særlig glad for Karma. Og for det andet, jamen, det her det er altså en Nunki special, den her Aatrox. Men hvis du er Hillerød, så er det lidt svært at vide, for det kunne også så være, som vi ser her, Nunki med Karma top, Aatrox mid, det kunne også være sådan her med Aatrox. Yeah. For Nunki, Karma mid, det kunne også være Aatrox jungle, og Silas i midten top. Så hvis det er Hillerød, så er det rigtig svært for at pikke den her Nico, og det er altså et super stort skid matchup i top lane. Yeah. Yeah. Og jeg forventer at se godt sendt mig gå af i Nico, for det betyder, at hvis du først kommer foran, så kommer Nunki altså til at have en rigtig, rigtig kedelig tid i top lane. For han kommer bare til at blive banket i hovedet med et bat igen og igen og igen og igen. Og virkelig et comeback potential for ham. Ja, du bliver jo bare ved med at få altså, sustain, og det koster jo ikke mana at auto-attack modstanderen, så du kan blive ved med at bully ham out. Så hvis den her Nico får snibbolden rullende, så kan det altså godt blive farligt for Nunki, selvom han spiller Aatrox. Og det er tænkt som at være et af de stærkeste lane pressure bullies. Men du kommer altså til at være en AP Nico, kan vi se på det. Mm. Og det er heller ikke umiddelbart sådan, så dårligt igen, fordi hvis du kigger på den comp, som Hillerød har taget sammen. Du kommer til at have en teamfighting champion Nico. Du har din Akali, som rigtig gerne bare vil jump ind, når der er rigtig distraction. Du har Jarvis, som også bare hopper ind. Du har Fresh, som gerne vil ind. Du har Kai, som gerne vil. Så hele den her comp skriger egentlig bare. Altså, engage. Så jeg kan meget bedre lide den her comp for Hillerød. Den her comp, jamen det er den samme idé, på nær, at hvis du ikke vinder i midgame, hvis du ikke er rigtig langt foran i midgame, du har stadig Karlis, som skiller rigtig godt, og kan gå en side lane later. Du har også den her Kaiser, så du har en del flere kort på hånden ad gangen, end du havde i det første game. Nu kommer vi altså ind i kampen her, mine damer og herrer. Vi kommer til at se, at de alle sammen starter op omkring toppen. Er klar til at... Nunki skal passe på. Fald ind på Nunki. God grist for det. Meget godt, at han går ind mod midlane her, i stedet for at gå den... Ja, den quote-unquote sikre vej. Ja, det var helt klart heads up play. Ellers så kunne det være gået galt der. Shut up, it's down for... Hillerøds level 1 play her. Giver også lidt information ud. Vi ser... Grisen kører med perfect timing. Giver lidt mening på Fresh, altså hvis du bygger den ind i Gargoyle Stoneplate i fremtiden, eller hvis du bare skal bruge den til at lave et frækt Tower Dive play, så er det jo altså noget, der redder dit liv her. Absolut, ja. Altså, stop watching de der items, som det er bare rigtig lækkert. Lækker ting bare her. Det er ikke et must have længere. Jeg kan stadig huske League of Stopwatches dengang. Det var godt nok noget kaos. Eller det var det
modsat af Chaos, fordi der var ingen, der døde. Det er rigtigt, ja. Ej, altså her, jeg er lidt skuffet over, at vi ikke ser Hillerød Daddy Invader her lige droppe en ward ind på. Fordi det blev så gjort tilbage igen. Nej, det er slet ikke blevet gjort, måske jeg kan lige til at forveksle farverne på mappet, men så det betyder, at de ved egentlig ikke rigtig så meget om alt så henne. Noget jeg holder øje med meget tidligt her i kampen, det er altså den her Jarvan vs. Sylas matchup, fordi Sylas' første clear, det er kendt for at være virkelig dårligt. Så måden vi ser Jarvan udnytte, det vil jeg lave nogle tidlige gangs, hvor han ved, der ikke kommer til at være nogle counter gangs, eller så får de double kill, eller om han går ind og prøver at dræbe Mals direkte. Vi ser altså, at der kommer nu et hurtigt level 2 gang ind midt. Vi må komme til at brænde hans flash. Får altså også godt noget godt return damage tilbage på Joachim. Men brændt flash, og uden nogen sådan gap closer, du har kun movement speeden på din E, så er det altså lidt skræmmende. Ja, men heldigvis, altså, det er rigtig skræmmende med Jarvan, men heldigvis er der ikke så meget setup og slot, så det kommer til at være lidt svært, men hvis slot han når kommer level 6, inden League på flash op, det tror bliver, det kommer til at være lige tæt på, ja. Så, jamen, så bliver det først farligt, for så top lane. Det er altså Nunkies signature pick. Vi sagde, det var en skide matchup, og at Nunky er rigtig selvsikker i den her matchup. Bully altså, Lucky Du, rigtig tidligt. Vi ser Lucky Du, back out, køb refillable, og så er vi tilbage ind i lane, bare for ikke at miste alt for meget XP. Miku har virkelig brug for meget XP, egentlig. Ellers så falder hun straight up af. Hun har kun hendes spells at rely på, hendes base stats er ikke ekstrem amazing, hvor imod vi ser Aatrox har en høj AD-scaling, og han har også indbygget sustain i hans kit. Absolut, ja. Men det, der er rigtig skræmmende her, hvis du er Godsend Me eller Lockedoon her, jamen det er, hvis Aatrox kommer foran, så er der altså lige pludselig rigtig lidt, du kan gøre, og så kommer det til at være en rigtig, rigtig... Altså, så er det top lane mere eller mindre på det tidspunkt, fordi... Absolut. Men det minder også rigtig meget, hvis du nu ser at spille mod sådan en AP-kendt. 0-40. Det er altså bare ikke helt det samme, når jeg kommer ind der med sådan en halvanden item på 40 minutter. Så vi er nødt til at track i, men kan Lucky Dune høre sig nogen competitive? Ja. Og apropos det her med at pushe ham tidligt ud af lanen, så er altså, han nødt til at bruge sin teleport. Men hvis nogen kan få en god backtiming off her, og ikke være nødt til at bruge sin teleport, så kan han lige pludselig influence lanes bot lane, hvis de lige pludselig prøver at gå og play. Så det er hvad jeg vil holde øje med her de næste 5 minutter. Spiller han i hvert fald med ekstremt meget tempo forskel i forhold til Lucky Dune. Vi ser også altså Lucky Dune allerede ned på en tredjedel mana. Mistet lidt HP i Nunky. Han har det hele op. Flash, TP, Electrocute. Så hvis han ser Lucky Dune step out of bounds i et kort sekund, så æder han altså de der 3 kur. Og enten dør eller falder ned på HP. Absolut, ja. Og nu ser vi her, at Malsen er på vej ned mod botside. Men det burde være kendt fra hele rød. Fordi kan se, at den eneste camp, der er oppe, det er den her Croc camp, og der er en ward på den, så de ved, at han ikke er på den. Så de ved, at han burde være på vej herned. Ja, altså fordi Crocs er jo den bedste camp. Præcis, du lader den ikke bare stå. Specielt ikke som Sylas, som er så XP. Jon kunne han få os en ward ned her, han er spottet. Og Grisen, han putter sig selv med en hook. Altså ikke... Ikke man er tilbage på 2'er, så de kan ikke få de her roots og stærkere punish game. Så bliver altså bare et retreat her på Mads, og går for at tage de her Crocs. Men Joachim er altså inde i junglen nu. Og klar til at reagere på det. Der er sweepet væk, så han ved godt, de har vision på ham. Og nu slipper Jarvan i, men han ved lige præcis, hvor det er. At Sylas er, så han skynder sig lige klar de her Braves her. Så det er rigtig vigtigt, for det betyder altså, nu kan han ligesom limit, hvor meget CS der kommer til at gå til den her Sylas, hvilket er rigtig vigtigt. Det er vigtigt at holde Sylas sådan en lille smule ned her i. Det lød ligesom om Nico ulte blev afspillet. Det gjorde det også. Men vi sad bare og kiggede bot side. Ja. Jeg blev vildt debatet lige der. Og her, Ulfars bot fra slot. Nogen, han prøver at burst ham ned med den. Tvitter på, at han prøver her. Det ville være ret viske. Bare til rave clearen.
kommer sådan et godt pressure her fra Hillerød Esport ned i botlane. Joachim har også fuld pressure ind i den jungle for fjernet control wall, så for tredje vision tilbage. Ja, altså det her botlane. I mean, det er bra om sejre, så de kommer altid til at være relevant. Det er sådan det magiske ved den her teamkamp. Men hvis de falder alt for langt bagud, så dør Braum. Og det er altså en mærkelig sætning at sige. Mm. Men absolut, jeg synes det vigtige her at påpege, det er, jamen, hvor kommer det? Kan de få passive proc her på Kaiser, det gør det også, men det kommer altså bag en fra Braum. Det vigtige her at påpege, det er, somner forskellen, for Jankun har, mens Thor han har TP. Mm. Så det betyder, at selvom jamen, de er lidt bagud og sådan noget, jamen, så længe de egentlig kan holde sig nogen relevant, så kommer de til at have der teleport til at komme tilbage i lane. Som egentlig kommer til at betyde, at de kommer til at få den her item advantage. Så hvis de kan få en god trade ind på Young Kunin Grisen, og så teleport tilbage, så lige pludselig vinder hele lane. Og så kommer det altså til at være dem, som har imprint. Ja, det er fight versus farm. Det er... Eller pressure, hvis du vil bruge det mere rigtige ord for det her. Altså, fordi de kan tippe tilbage ned i lane her, item fordel. Og på den måde sådan shove lanet ind, så Hillerød bliver nødt til at blive i lanet. Det er det gode ved at køre TP. Det dårlige ved at køre TP, det er, hvis du... Ser du Wall komme ud her fra grisen. Han får også hooken ind til at starte med. Jeppe Hov får ind. Jeppe, the hero alle fortjener. Han stepper ind foran og æder hooked fra grisen. Sådan at Thor han ikke tager det og går ned her. Det er en af de gange, hvor du... der bukker du altså bare til din support over. Og jeg er glad for, at de er på team her, fordi... I solo queue, jeg garanterer, at det hook der, det havde Thor taget, så var han død. Og lukket uden. Der kommer flash. Men altså... Baited ulten ud. Well den der er altså blevet poppet nu. Det er altså en ekstrem lang cooldown. 108 sekunder efter cooldown reduction. Så er Kindle gem. Lockdown bliver nødt til at blive tilbage i lanet. Han endnu HP tilbage i TP'ene. Er på vej opad, men... Det kunne godt lyde som om måske et par sekunder bag mig. Jeg tjekker lige på mine ting der. Men... Jo, det er sådan der. Ja, men altså... Ja, som sagt, det er altså rigtig skidt, at Lockdown ikke har noget flash igen. Det er en lane, hvor early, hvor du burde have prio. Men nogen siger, er det god, men de her tagplays, de er altså mine. Og det er ikke fordi Joachim har fået så meget ud af, at han havde den her heal, så de kunne bare fight lidt mere aggressivt. Men snakker man ikke for så meget ud af, at det gik midt ind. Har ulten op. Han bliver stompet op. Det er altså et clean kill her til Sluff. Først blottet, 9 minutter inden. Ocean Drake er op. Ikke en high priority Drake, men som du nævnte i game 1, kan den altså enable de her barons omkring 20 minutter meget nemmere. Typisk ser man, hvis de får en Ocean Drake og en Mountain Drake meget early, at de kan gå efter den her 20 minutters baron. Ja, altså, jeg synes til at sige, at jeg synes, det var ikke så godt flash, men på den anden side, flash, der er Carly fresh, og der kommer en Jarvan, der er virkelig ikke nogen tidspunkt at flash på. Så Mik må prøve sit bedste, men han er altså med alligevel. De får altså den her Ocean Drake, de kommer til at gøre det nemmere for Luggedoon. Og altså også botlane her. Midlane kører meget på energy. Hun kører electrocute, så hun har ikke fleet footwork til sustain, så Ocean Dragon kommer altså også til at være relevant i midlane. Igen, ikke den mest attraktive drag, men den kan hjælpe med Nunky. Den. Han er kommet bag Lockedoon på en eller anden måde, og det burde altså være rigtig dårligt. Kurven er ramt. Auto-attack. Angreb er det forkerte. Lad os snyt af. Han er Lockedoon. Han kan hugge på grisen, hugger ham ind i boksen. Der er storm poppet op. Bliver spikket og brugt herfra. Box Vipers. Men rigtig vigtigt, de kommer ud fra det her clean. Fordi... Det er det bup. Grisen. Grisen. Altså spiller for kameraet lige her. Jeppe. Og han kommer ud. Men det er det rigtig vigtigt, som vi snakkede om. Fordi Nunky farmer plate top. Og Silas burde kunne tage den her Harold. Så det faktum, at... Botlanen fra Vipers kommer frit ud her. Noget movement der fra Jeppe. Men det, de kommer ud her, er faktisk meget større end de 300 guld, som det også er. Så ser vi altså matchupen midt. Ja, markant CS-forskel til Sluff, også med first bloodet. Ja, han kommer til at ramme det her gunblade. Lidt tidligere end forventet. Det bliver skræmmende. Så bliver det skræmmende. Det er altid skræmmende, når Nakali kommer han failede det! Nunky teleport kommer ind! Nej. Er den blocked? Den er blocked, mand.
Altså det store debate, det der. Og Harold der picked up. Nu Nunky kommer rundt om hjørnet. Ikke welded op til movement speeden for, altså det kunne lige sweet spottet, men ikke nok her. Det er det burde være mid tower. Mads dropper bare Harold, ja. Ja, meget kødigt. Det er det rigtig lækkert spillet fra Viper. De kan det altså. Hillerød Esport, der mere eller mindre var i første, det går den hele mappen. Så får de den her ene fight, eller den missed hook, og det her fra Joachim. Punisher med tier 1 mid tower. Får en masse playtid af det. Og nu er det altså ikke kun Nunky der foran. Nu begynder vi også at se mere guld på Malt og Migma. Hvad vi ser på Thor og Jeppe, det er altså, at det vil være konstant relevant. Det er altså en sejrbraven. Du har stuns, du har Featherstorm, der kan redde dig. Glacial Fisher. Som sagt, altid relevant. Men at resten af holdet også nu begynder at være foran. Det kan godt blive skræmmende nu for hele Rød Esport. Absolut, ja. Men det her, det var det vigtige, vi snakkede om. Oppe i toplane, Nunky han er altid, men han kunne altid diktate, hvordan det hele gik. Så han kunne altid gemme sig teleport for de her plays, som vi snakkede om. Ja. Det er ikke en 10 minutter siden. Og så gør han det, som så mange team fejler gør, jamen han får det til lige ud i sin egen lane. Han kommer bot, de får det her kill, fordi Joachim kan ikke længere blokke, og de går ind midt for plates. Så de fik sådan rigtig, rigtig meget tempo i spillet her, og det er rigtig godt, fordi inde i midtlæn, Mikken var begyndt at falde lidt bad. Nu har han stort set even igen. Botlane var begyndt at falde lidt bad. De er even igen. Nunky er en 500 guld op top. Så det er rigtig, rigtig vigtigt. Lad os ned til at poppe Nico og få overlevet. Se Jarvan. Ikke få skade. Jarvan. Men de skal passe på. Ja, Nunky kan meget nemt vinde den her. Men han går under tower. Auto-tagget. Det var virkelig greedy af Nunky. Så der er altså halvanden minut nu til, at den her Cloud Drake, den kommer op. Ja, hvis du er Nunky, så sidder du og ærger dig lidt der. Du behøver virkelig ikke at gå for den. Du kunne bare have vundet en 2-1, der er bare gået. Det er en head-scratcher lidt. Det kommer altså ikke til at komme modstand fra John Kuhn. Ingen grund til at risikere, at han også dør her. Så de giver altså bare grisen op. Så er der fuldt grisefest. Vi kan se, om Ygma hernede og den her root fra Lockedun. Lockedun er lav på HP. Skal passe på, at ikke at dø. I første game. Jeg behov laver klassikeren. Det er sweep et sted, hvor der er control ward. Har jeg selv gjort lidt for mange gange. Ja, men det sker. Der er altså ikke noget værre. Når du lige kommer sådan en question mark penge for sit hold. Hvad har man i gang i? Ja, tak gutter. Jeg tror ikke, hvad den her gjort, Jim. Kan man strække tilbage? Kan ikke få fat i pladskonen? Og det bliver altså nok i derpå. Endnu et kill. Eller, undskyld, hans første kill. Hey, alt for dybt der. Der var virkelig lidt, de kunne gøre for at få op Joachim. Fight for John Conn. Jeg skal betale, hvem får først pocket deres passiv. Det bliver altså... Okay, Christian, det er lige to til shine. Han får den. Nej. Åh, jeg kunne... Jeg tror, han er glad for, at han ikke kørte TP lige der. Det kan man ikke godt sige. Ja, det havde ikke været helt godt. Men Joachim går alt for dybt her og bliver trædet af. Der var slet ikke nogen, der kunne følge op med ham der. Og så også bare rigtig lækkert, at Nunky allerede er der. Men det er jo det med Jarvan, at du har det her midgame power spike, hvor du bare, du kan alt. Du kan sætte op alle steder. Det kan så godt være, at dit hold ikke ligger det. Lucky du. Han blev baitet. Så det du prøver at fortælle mig, der er det her med Jarvan, at du kan krydse det halve af mappet med én spil. Det er bare ikke altid, at team kan hjælpe dig. De andre kan det nok ikke. Det er sådan lidt irriterende ved at spille Jarvan, og så vi begynder at se Lockedun lidt i det ironiske navn med det play, vi så her og top. Ja, det er desværre ikke ham, der lukker modstanden ind. Det er desværre, han bliver lukket. Desværre ikke den her gang, men altså også en som vi havde nævnt, en stram matchup for Lockedun. I hvert fald, når du først begynder at falde bagud. Så er det bare, ja. Men i første game, der snakkede jeg om, hvor godt en godt kunne lide det her Iceborne. Fra Karma. Men det her game kan jeg ikke helt se hvorfor, fordi du er imod dobbelt AP lane i form af Nico og Carly, så jeg synes, det er egentlig ikke sådan helt godt optimization. Hvis du absolut gerne vil have en Manchester United, så Banshees eller sådan noget. For, altså, det er virkelig lidt som om begge spillere lige har slået. Den giver ikke
perfekt mening, men den giver stadigvæk det, du gerne vil have som karma, hvilket er ren og skær teamfight control. Du har din alt E, du har din W, du har din Q til at slå modstanderen, så har du altså også din autotax til at slå dem endnu mere, så du får din roots af, du får din slows af, og du kan speede op dine teammates til at løbe dem ned. At han ikke er mod en fuld AD-comp, det gør altså ikke, at den bliver brugt 100%, men den fylder stadig den rolle, du har brug for som karma. Nunky? Altså, nogle store cojones på den her Aatrox. Han ved godt, han er foran. Han skulle... men jeg, hvis jeg havde været... Hvis jeg havde været min her... World End, oh var. My god, Nunky, du er et beast! Auto-attack? Botlane? Javan, han er hjælper. Jeppe Hov, han falder altså også ned nu, da grisen har fået taget killet om. Oh god, grisen, han er virkelig fejret op. Man skal jo bare flex nogle gange, selvom det ikke er et setup. Det er jo fint. Om grisen er fired op. Han havde lige et par plays early, men nu er han da godt nok i gang. Men ej, hvis jeg havde været den her karma, havde jeg nok gået Lunens Echo først, bare for at kunne faktisk gøre noget mod den her Karli, og så bygge support. Mals. Wave clear og alt det der, ja. Mals, leder han her. Skal vi vide, at han havde ballade eller hvad? Han har jo altså Kings. Ja, hijack, det ikke. Jeg fortryder, at det ikke findes der. Nå, lige nej, det har været hans W, tror jeg. Ja, det er hans W. Yes. Altså, hans ult hedder hijack, sjovt. Ja, det giver også god mening. Ja, det er ret beskrivende, synes jeg. Mig der bare lige havde en brain fart lige der, men det var altså tilbage til... Skønt League of Legends. Anmeldet in-game. Hvad direktion tænker du, vi har den her? Hvad vej kommer vi til at se det her gå? Altså, hvis jeg er... Vipers lige nu, så vil jeg rigtig gerne have noget side det her. Åh, det var cheeky det der. Men jeg vil rigtig gerne have nogen kære bot side lige nu, fordi... For det første har han teleport, så han kan egentlig faktisk impact rundt omkring på mappet. Men også, jamen... Han går efter Jeppe, han ved godt, at han er altså nemmest, for han kan altså bare hoppe væk. Her kommer teleportet fra Nunki. Der er altså også en true combo flay ind i hook. Kan ikke misses World End, der bliver poppet. Nico falder, Jarvan dør altså også her. Ja, og Vipers, de vinder altså en teamfight meget nemt. Tre hurtige spillere ryger ned fra Hillerød Esport, og nu på lidt, for de har sat lov til at press deres advantage. Og her er problemet med, jamen, Nico er bagud. Hun kommer ikke til at leve den store skade. Jarvan er gået fuld tank, han kommer... Akali kan godt, men hun kan ikke finde nogen indgang i den her fight. Hun skal smøre. Akali så har ikke engang to items endnu. Du kommer ikke til at finde fighten. Altså, det er det helt store... Sloth! Og der kommer han til at komme ud. Men det er problemet, du kommer altså til at have nok skade til at gøre det her på det her tidspunkt i spillet. Og sindssygt godt respons fra Vipers, de instantly kollapser. Alle sammen drønne bejen i midt. Mals hang lige ud for sidelane, Nunky havde teleport, som vi snakkede om. Og så går det hele bare godt, så altså... Rigtig lækkert altså, svaret på fra Vipers, men også bare... Rigtig underligt play fra Hillerød. Altså, den eneste måde, de ville have fået til at gå på der, det var, hvis de alle sammen fokuserede det samme, men ikke engang det gjorde de. Nogen fokuserede Jeppe, jeg mener, Sloth han hoppede ind efter, Sloth og Lockedun hoppede ind efter Mik, eller to undskyld, så faldt det altså fra hinanden, når du ikke har mere skade på line-up'en det her. De har heller ikke alle deres items endnu. De bliver nødt til at vente lidt mere, men har de tid til at vente mere? Det kommer til at være spørgsmålet. Vi ser, at den her Aatrox, han altså færdiggjort hans Death Stains. Vi har Proto Belt og Runic Echoes på Silas, Iceborne of Thieves på Karma, Essence Reaver og PD. Vi så det her to gange allerede i første game, både fra Jeppe og fra Thor den her gang, altså Migma, der falder på. Gør han det? Gør han, ja. Men det gjorde de også i første game, hvor jamen, der er ikke nogen til at hjælpe dem. Ikke nogen backup, de ved ikke, hvor en for enemy team er, men alligevel... Det er et putback, det der. Nej, det er den forkerte. Det er det forkerte. Men de gjorde det også i første game, hvor jamen, de kommer til at gå frem for nogle plays og prøve at defende nogle steder, som de ikke har nogen business for at defende, fordi de ikke har lavet de rigtige. Men nu lukker du ikke. Jeg siger det lidt fancy, vil du så sige, at deres threat assessment, den er lidt off? Ja, for det virker aldrig som om, de lige, du ved. Det er altid, jamen, der er i hvert fald en her. Ja. Men er der fire, eller er der to? Det bliver sådan surprised af items og antal spillere. Ja, og det koster dem rigtig. Der døde Nunky.
Ja, mens vi sidder og snakker, så dør altså den en af de stærkeste spillere fra Box Vipers. Det åbner mappen op for dem. De kan få en anden Ocean Drake. Det er bare ikke særlig attraktivt. Det er altså to Ocean Drakes, det er rimelig surt for dem. Men se, altså det der... Hvis du møder en comp som... Hvis du møder sådan en S-Root Chase, så er de rigtig lækre, de her. Og hvis du vil komme ind og skirmish lidt, gå for nogle neutral objektive, skirmish lidt, så er de altså ikke gode. Men problemet er... De har fire, der skal gå ind. Ja, men lige nu, Vipers, ikke om? De flyver bare ind i hovedet, og så 100 til 0 er de der. Og så er du, nå. Men altså, i det mindste har jeg en sustain, right? Altså, så det er ikke lige den optimale Drake, men... Ja, det er lidt den der mentalitet af at spille Dr. Mundo og få så meget HP regen, modstander ikke skader. Det er sådan... Om det er det samme, hvis du ved. Det er det samme med, hvis du får Mountain Drakes, men du aldrig synes, de tager, ikke? Og så har de ikke rigtig nogen effekt. Ja. Men det er ligesom, altså, en ting, jeg synes virkelig, Vibes, det spillede godt. Men det her med, ja, er der en, er der fire, har jeg nogle teammates, har jeg ikke, altså, det er sket for dem så en del gange efterhånden, og i første game kostede det dem virkelig, virkelig stort, hvor, jamen, først så døde Jeppe, og så en 30 sekunder senere, der døde Thor. Ud af, vi har fået Black Cleaver nu på Jarvan, Morello på Akali og Gwinsus på Junker, så må ikke vi kommer til at se en, en æstetisk teamfight her snart omkring den her Baron. Jo, men altså, lige nu, hvis vi kigger på det, jeg tyder virkelig meget på, at Vipers, de kommer til at gå for det, fordi, altså, hvis de går for det... De venter bare på Hillerød, og så dræber dem. Jamen, altså, ja, det de kommer til at gøre, det er, at de kommer til at clear alt vision, og så stille sig, og så bruger de bare Karma her, Migma, og så... bruger de bare mantra speedbuff her, og så flyver de ellers bare efter dem, fordi, jamen, hvad kan de gøre? De kan ikke outrun dem, og de kan ikke facecheck, fordi, det snakker også om sidste game, jamen, hvad kan de gøre? De har, hedder den Demacian Standard? Den hedder, ja, Demacian Standard, E'et fra Jarvan flagget. Det kan de bruge til at fade over. Det her, jeg tror ikke, de vil have det her, altså, okay, ud nu for Locked Doom. Altså, den her Ignite, der fjerner 40% af healingen fra Aatrox. Gør det muligt for Lockedoon at få bare Tamuna og regener. Jeg er ikke helt sikker på, hvorfor Nunkik bare brugte sit Q på grisen, bare for at få mere HP. Det virker sådan lidt tåndet der. Altså, men i hvert fald, for lige at backtrack et øjeblik, altså, der er virkelig lidt scouting potential. De har Q'et fra Nico, men hvis du kommer i race til det, så dør du nok. Du har dobbelt fra Kai'Sa, men det har omkring en halv times Q. Det er heller ikke. Æder du bare lige en E for en sejler, så dør du. Præcis, og du har heller ikke lyst til at bruge Hook eller Lantern for Fresh. Det er virkelig, virkelig svært for mig at tjekke de her buske. Hvis de først mister Vision Control, så er det kun Blue Wards, der kan hjælpe dem med at regain noget af den her Vision Control. Og dem har de altså kun én gang, men jeg kan huske, at det er 2-3 minutter. Ja. Så det er rigtig limited, hvad de kan gøre i forhold til på at regain control. Apropos Vision Control, så er altså skud ud til grisen og sidder på en solid 55 lige nu. Omkring 25 minutter indgame, det er rimelig godt. Men hvis du tokler Vision, hvis du kigger på rundt, ja, så ser det faktisk ret okay ud. De har en okay distance score ned. Men hvis du kigger på blå side, vi har én Vision Award. Det er det. Det er det eneste, der er på mappet lige nu. Og det er ikke sådan helt nok og helt i orden, hvis du er. Jeg har en nede i bund tri-brush, men den er virkelig ikke vigtig. Ja, altså den giver ingenting længere. Der er ikke nogen, der laner. Eller jo, det gør de, men de kommer bare for at samle waves, og så løb. Præcis, så lige nu, jamen, vi skal have en i den her busk på venstre side af river. Vi skal have en pixel busk, der er der. Vi skal have noget i vores egen jungle. Sørg for, at vi ikke bliver TP-flanket i den her Nico. Det er meget, meget vigtigt. Det er meget, meget vigtigt, at vi får det her. For vi kan altså... Ja. Fordi hvis Sloth kommer ind, og hvis Lokedun kommer ind på backline på Thor, så lige pludselig kan den her fight altså godt se meget, meget... Ja, nogen kan gøre rigtig meget, men hvis han bliver C-side, så er det altså kun Thor, der er den helt vigtige damage-dealer her. Kan så samle Phantom Dancer op nu, og vi har altså to stopwatches på siden af Hillerød Esport. En på Jarvan og en på Akali. Joachim og Sloth er nok klar til at lave nogle spøde plays for jer derhjemme. Så dem vil vi i hvert fald holde godt øje med. Nu er tredje item picket op på Kai'Sa. Det er rigtig vigtigt, hun kan hjælpe. Fordi hun kan altså gøre rigtig meget skade. Hun har begge A-characters har en PD faktisk, så de er rigtig nervøs for burstet her. Ja, det der ekstra shield, det kan give dig nok damage til at dræbe modstanderen. Og man plejer sådan at sige, når modstanderen er død, så skader det ikke så meget. Så det er faktisk nok til at dræbe modstanderen, før de dør, eller før du dør, så er det meget godt. Det er også derfor, vi ser den her
Death Stance. Nu er det altså en amazing item på Aatrox, fordi den delayer det hele, og du healer af helvede til. Så ja. Oh, Jungkun. Nu er det altså... Ja. Det er svært at spille brød om. Men det er okay. Det er bedst, hvis det er Jeppe, der dør i forhold til nogle andre, I guess. Det bliver altså en hook nu på Mals. Han bliver også divet på. Det bliver topbrød, der bliver poppet. Joachim står under toweret. Nico nu under toweret bliver rooted. Lukket ud. Dør altså ikke. My man lost his mind! Ja, der blev jo nok pinget et par spørgsmålstegn. Ja, havde det været solo-queue, ikke? Så er det. Jeg har for lige været question marks der. Men lige nu, altså hvis du er Vipers, du har faktisk ikke lykkes, der er snowball. Du havde det en god play der, for at Lunky, han får det her kid. Vi får Harold, vi får midtlinge. Men siden da er tempoet virkelig bare faldet. Og det kommer så egentlig bare, jamen, så er Jeppe lige blevet kortet et hook, og så dør han. Jamen, og så bliver Mals lige kort en gang og dør. Og så bliver Lunky lige i side ind og dør. Og det kan du altså simpelthen ikke afford. De spiller godt. De spiller ikke fejlfrit. Den hook der absolut. Absolut. men det er så vigtigt, fordi når du er foran, når du er foran, og du dør, jamen, de her, hvad, 40 sekunder, der falder, jamen, de er rigtig vigtige, fordi på 40 sekunder, du kan nå at få sat vision op, gør, at, så hvis du dør, og din teammate dør efter, lad os sige, det 40 sekunder hver, så har du spildt omkring 1,5 minut, og det er altså halvdelen af tiden, din vores lever, så hvis du mister den tid, jamen, så lige pludselig alt det, du har arbejdet for at sætte op, det forsvinder bare. Også bare, det er en Braum. Han har et E, han er Guardian, han er Glacian Fisher. Det er så meget counter-initiate, og det er så meget initiate i sig selv. Og med Six Convergence gør det egentlig bare mere teamfight-kontrol til ham. Samme med Iceborne Gauntlet, det er jo rimelig klamt at spille mod det her. Gør det, be honest. Ja, altså, der er ret meget, men nu ser vi, nu er Six Convergence picket op. Eller på med Jeppe og Risen. Så nu kan vi lige pludselig få de her AD-kaps, der gør rigtig. Så hvis vi lige engang sådan hurtigt kigger på summoners her. Alting er sådan set op, undtagen en match. Mats Flash og Grisen Flash. Så i forhold til ting, der kan ske i en fight, lige nu er det altså fuldt. Der kan ske lidt af hvert. Så nu er det bare, hvem laver et misstep først. Arden Sensor er også blevet picket op på Karma. 3 items på Toret. 3,5 på Yunkin. De her primary carries er rigtig, rigtig stort. Mals, han er også rigtig stor efterhånden. Han har også completed 3 items. Han kunne nok egentlig godt solo i her carries ned, hvis han får tiden til det. Mals, der er omkring 4.000 guld foran Joachim. Ja, jamen præcis, altså. Og hvis der bliver stjålet, altså den bedste ting at stjæle på enemy side, fordi jamen... Fordi, ja. Altså... Det giver med så mobile du er, du æger, og så bruger du dit upskullet duck ind, så flyver du halvdelen af mappet med 9 guld på, og så er der bare nogle dør, altså. Det er så utroligt stærkt, eller hvis du kan stjæle Cataclysm og altså hvis du Blow Kaiser Flash også rigtig stort, altså der er rigtig mange muligheder, hvis du er Mans. Det giver, altså det der Nicol, det giver dig også alt, hvad du har brug for i en teamfight som Sylas spiller. Det giver dig AOE damage, det giver dig shield, og det giver dig E-frames. Præcis, det er altså cool, det er... Fordi... invisibility frames, hvor det ikke kan tage skade. Fordi du køber i forvejen Sonyas. Fordi når du ikke har cooldown, eller når alt er på cooldown, så er du lidt useless som Sylas, indtil du kommer op igen. Så derfor har du brug for de her buffer-tid, hvor du ikke er inde i fighten, hvor du løber lidt rundt omkring, indtil du får den coolance op igen, og kan burst mere eller mindre. Vi ser også, at han går efter Conqueror, så det kan hjælpe med lidt med de her extended fights. Absolut. Og lige en update her. John Kun, han er 800 guld væk fra sin Infinity. Når han får det, så er du altså lige pludselig rigtig nervøs over dig på side. Og så skal han altså ikke have særlig meget, hvor han står underansat før. Så gør han altså rigtig, rigtig meget skade. Jeg ved ikke, om det er mig, der er lidt outdated, men jeg plejer at se meget mere sådan Mutter Mana på Kaiser, men det ser altså ud til at virke nemlig godt, det her Stone Racer build. Altså, jeg ved ikke, om du kunne fortælle mig noget mere om det. Jo, altså Mutter Mana, det scaler langt, langt bedre. Du får langt mere flat AD, ja. Også for damage. Hvorimod, at når du bygger sådan noget som Storm Racer, jamen så får du bare en tidligere power spike, for den skal ikke scale op, ligesom. Ja. Så det er egentlig bare et trade-off på earlier power. Ja, hvilket de har brug for. Der var et tidspunkt, hvor der så meget skræmt ned for Hillerød Esport, så det giver mening, at han valgte at gå den her vej. Mikma. Det var næsten en
med en 200 IQ hook. Han prøvede på at tage Lancer, men nu ikke hans egen Lancer. Nu er de altså rigtig dårligt sted her. Så står Bitter der ud. Tager team fight Mals. Eller er de? Slop kommer altså ind på sidelinjen. Endnu til at beskytte ham, han falder ned på det samme. Ja, så Thor der bare ruller fremad. Næsten som at sige, Hvis jeg er healer ud, så starter vi Baron nu. Eller hvis jeg er vibe, så starter vi Baron lige nu. Så trade den for manden. Jeg ikke, du starter, hvis du er healer ud. Ej, det regner. Men prøv at se, Thor han bare unanswered. Prøv at se, hvor meget skade han gør. Nunki delayer dem bare lige, men du kan ikke komme ind. Oh, det var mind lucky, du prøver på at komme ind. Derek's plus world ender på Nunki er klar til at løbe frem. Ej. Dobbelt nok op. Så skal Sprony blive stunner, men bliver altså burstet ned i Johnson. Thor. Manfighter. Rigtig, rigtig stor play der. Stun. Fra Thor. Kan han få stunnen? Mals flashet. Men det lærer altså den her baron. Ja, det er det vigtige her. Det er ikke dem, der har Ocean Drakes. Men... Risen. Ja, altså. Han fik solen i øjnene. Slet var den. Han fik lige solen i øjnene der. Og hvordan overlever Mals, men nu de vidste over. Yeah. Han tog godt, og der kom ulden. Teleporter kom ind for skrot. Thor han bliver taget ned nu. Hildred Esport finder sig hurtigt vejen tilbage ind i spillet. Det bliver altså fordi et kæmpe overstay fra Box Vipers. Tillader man kunne tage Baron. Nok Luna dog lave HP. Joachim Slough er nu tilbage. Migma. Hook, Lancer in play. Han bliver slowed down nu. Glacial Augment får ham lidt mere. Og så har vi Slough, der bare står og tæsker på ham. Han løber ind i en fra Akali. Men stopper ham, Baron? Baron blev stoppet igen. Nunki skal ud nu. Hvis Nunki dør nu, så er Baron helt klart væk. Ja, han har World End op, dog. Okay, men de delayede den. Der er teleport op på AD Carrier midlanerne fra Vipers. Nunki blev hugt. Det er rigtig skidt. Nunki kan du lige det, at de er døde? Nunki prøver at fight lidt mere. Starex er poppet. Han falder også med det samme, og det bliver altså Hillerød Esport efter en meget lang og meget kreativ fight. Kommer tilbage ind i spillet. Og glemme det her Golden Lead omkring. Du kalder det kreativt. Jeg kalder det chain-in fra Vipers. Den har vi hver vores ord. Vi skal være flinke. Men altså... Nej, det er rigtig, rigtig stort det her, fordi, jamen... Igen, det er rigtig svært for Vipers for det første. De har ro-power. Det har de. Men også bare, jamen, alt det guld, der lige blev smidt i lommerne på Hillerød der, de er rigtig, rigtig vel tilfreds lige nu. Ja, ja. Lad os bare sige det på den måde. I starten af gamet var det uden tvivl Nunki, der var den stærkeste. Han er nu ramt det tidspunkt. Han er lidt irrelevant. Altså, problemet var, at han døde så mange gange i en sideline. Han pick off så mange gange. Hans power faldt bare, fordi... Så nu er vi kommet til et tidspunkt, hvor Youngkun er nok... Altså, Sire har lige så mange items, men det er det en Kai'Sa i stedet for. Så Kai'Sa lige nu gør rigtig, rigtig, rigtig. Kommer man da ikke til at se en 6. item mutter mana? Jeg tror ikke gamet bliver så langt. Ej, det tænker jeg heller ikke. Jeg tænker, at det er noget mere attack speed crit her. Måske en Nashos, hvis han føler sig lidt frisk. Fordi altså, du kunne gå noget healing reduction over for den her Aatrox. Men jeg tror virkelig, du behøver for at få et bredt om, så hurtigt alligevel. Der er allerede 2 Morellos. Gris bliver pick out. Det bliver altså Jeppe, der Jeppe Hård, der bliver pick out. Lockedum får det hurtigt kill med hans kugle. Flossen bliver poppet. Sindssygt dodge for Thor. Nunki han stopper og shoulden. Stop overlever. Mals bliver pikket frem, bliver hootet, falder ned her. Johncon hopper dybt ind i fighten. Undskyld, det er Joachim, jeg mente. Nunki bliver taget i backline af Johncon med hans ult. Killer Instincts. Også et vildt fighting game. De vinder altså fighten her fra Hillerød Esport. Og lige pludselig får de drejet hele kampen rundt. Baron buff, inhib, Nexus. Det er vist det, du kalder effektivt. Det er kun 2 minutter at end gamet. Damn. That's a power play right there, ladies. Altså en Ruchibane, det der, den stoppede ikke. men her ser vi også problemet. Jamen, de fortsætter med at fight fra Vipers side, og det endte altså med at catch dem. Men problemet var bare, jamen, de fik den her store øl. Og de spillede også nogen rundt med dem. Men så lige pludselig stoppede de bare. De stoppede bare bræt. Og når du gør det, og så begynder at blive kort igen og igen og igen og igen, jamen, det giver bare så meget tid til enemy. Så i game nummer 3, der er det virkelig, virkelig vigtigt, at Vipers de sørger for, jamen, det er ikke vigtigt at få dem. Det er ligegyldigt. Det vigtigste er bare, at de ikke bliver caught, når de får en lead.
eller når de prøver på at lave et play. For hvis de gør det igen og igen og igen, så er det ligegyldigt langt foran de kommer, for de vil tabe sig. Så det er virkelig noget, de er nødt til at arbejde på. Ja, altså. Jeg er enig med alt det, du siger. Det var, altså, de spillede så stærkt i starten af gamet, at det er virkelig trist at se, at det er Hillerød Esport. Men på den anden side er altså også virkelig fedt at se, det Hillerød Esport, der vinder den her kamp. Absolut. Med det, så burde vi gå til en lille pause før game nummer 3, hvor vi ser, om Hillerød, de kan lave et comeback, eller Boxfight, hvis de close it ud. See you after that. You said
velkommen tilbage til The Deciding Game i kampen med Hillerød mod Box Vipers. Med mig har jeg stadig Emilius til at kaste. Nå ja, det er Deciding Game. Jeg troede altså stadig, at det var Box Vipers, der vandt det igen der, men ja. Ja, det drejede meget hurtigt lige. Box Vipers stadig var til, ja, gamet vandt. Hvad sagde jeg? 2 minutter, tror jeg, fra de to Baron til spillet endte, så der var fart på. Det, hvis man skulle lave en dårlig joke, så ville det nok være, det er ikke world ender, det er world ender. Ja. Nej. Men in all seriousness, altså, ja. Spørgsmålet er faktisk lidt om mental fra Box Vipers, og om det ser lidt anderledes ud, fordi altså det er en tiltende måde at tabe på. Overchase lidt for meget i en fight, og så blive kort lidt for dybt, end for Baron, og så vinder bare spillet. Altså, det er en rigtig tiltende måde at tabe på, så ja. Det bliver spændende at se, om det har en effekt på dem, eller de bare tager den i stive arm, og så bare. Jeg sidder bare og tænker efter det game der, okay, hvis game 1 det gik sådan der, hvis game 2 gik sådan her, hvad i alverden kommer der til at ske i game 3? Ja, men altså, hvis det skal gå ligesom game 1 nu, så må Hillerød jo tabe, fordi de ikke kommer foran early, men hvem ved, at begge games har været meget, der er ikke nogen, der rigtig har fået en early lead, så det er egentlig bare kommet ud til hvem der er blevet kort flest gange. Det blev altså Hillerød i game nummer 2. I første game var det også, eller undskyld, det blev Vipers, og i første game var det også Vipers, men der havde de bare bedre scaling, så. Yeah. I begge games er Vipers blevet kort rigtig, rigtig, rigtig mange gange i mid game. Så det er virkelig noget, vi er nødt til at se dem rode bod på det her game. Så hvad tænker du? Ashville Tom Kench? Ah, dog ikke, men, men jeg tænker, at øjnene lige skal sidde lidt bedre på minimum. Hvor er folk, og kommer nogen efter mig nu? Ved vi, hvor de er? Har vi hovedet nu? Altså, yeah. 5 Gathering Storms, jeg caller det. Honestly, ikke? Det vil nok ikke være den værste. Det vil nok ikke være den værste. Nej. Også på den fresh, han skal skade lidt mere. Og Sevilla åben, ja, ja. Så kører vi. Ah, det ville være. Ja, Carly, ja tak. Ja, altså, hvis de first pick i Sevilla, så tror jeg bare, det er den ultimative, okay, vi går late. Sevilla men... Yumi, Sevilla med TP. Ja, ja. Ja, men jeg tvivler på det vi kommer til at se. Apropos, når du siger Yumi, det er lidt sjovt, at vi ikke har set spillende pigt. Risten minder mig ikke udenbart om Yumi-spiller, han er en rigtig engaged support. Ja. Sådan en som Jeppe, ved jeg, han er vist ikke så meget imod at spille Yumi, så... Lidt underligt, at vi ikke har set ham pigt op, så der kan være nogen priority på det. Ja, det ved jeg ikke. Men der er også selvfølgelig et tredje game, så vi vil se. Det er jo lidt, at Yumi er sådan en, ja, hun er lidt whack. Er en lidt spændende størrelse. Vi får en Cyber-karten her. Vi har ikke fået nogen af gamesene, selvom Rakan har været åben til at blive picket af holdet. Alle gangene. Alle gange har de bare sagt, ved vi vil hellere have det her. Jeg kunne også godt se en Sejuani blive picket her. Det er også bare, vi er i en meta, hvor Saya og Rakan individuelt er rimelig gode picks. Kort okay. Altså efter Saya. Jarvan, ja, okay. Undelig at se den Jarvan siden til Giant Open. Men det har været virkelig lavt.